Velkommen til. Det er sæson 2, afsnit 3, og den her gang er det med rapperen Arty Ardit. Arty Ardit, ja, en af de dygtigste lyriske kunstnere, vi har i landet. En måske uddøende race inden for dansk rap. Hudløs, ærlig om sit eget liv. Har altid en dybere mening i sin musik. Og så er der også en rød tråd igennem det hele. Det er meget konceptuelt. Og så i dag, bror man, så har du udgivet en FCK-nummer. Mm-hmm. Men det vil jeg rigtig gerne tale med dig om lidt senere, faktisk. Okay. Velkommen til. Tusind tak skal du have. Endelig fik det i kassen. Ja. Vi skulle jo rigtig have lavet det her event i Bremen. Ja. Men så kom alt det her pis her, og så tænker jeg, at det er også fint nok, fordi så kan vi få et længere interview, lidt mere dybdegående, fordi jeg nu i mange år fulgt dig. Mm. Og altid gerne vil interviewe dig, fordi at, altså, nu kender vi jo også godt hinanden alligevel igennem nogle år. Mm, ja. Vi er også fra cirka samme område. Hvad hedder det? Du er bare en yndre generation. Ja, ja. Så det er rigtig, det er nice at have dig her. Og alt var jo godt, jo, bror man. Fuld Thailand-hygge og sådan noget. Fuldstændig. Og så kommer jeg bare tilbage til corona. Jeg har ikke hørt noget andet, hvor du siden jeg landt, hoppet i taxaen på vej hjem, så snakker taxichaufføren om corona, og jeg har ikke hørt på andet siden, bro. Det er det eneste corona over det hele. Jeg kan bare huske, fordi jeg har alligevel været i Thailand mange gange, og jeg kunne bare se, at du lavede bare det time, ja, og vi var live. Jeg kunne ikke tro, bro, jeg har aldrig været, du kender Balkan altid, hver sommer, Makedonien tilbage. Så det var sindssygt lige at komme på sådan en, lige se nogle palmer og sådan noget. Og sådan noget strand og sådan noget, ja, det. Men det var også det der, da vi var yngre, så vi sådan forstod ikke alle de der, hvad hedder det, alle dem fra klassen, som er skejsforældre. Det var sådan, I rejser i december måned, ja, 10 timer, men der er sol derovre, hvordan? Ja, det kan jeg god mening at snakke om. Og så du selv oplever det, så finder man bare ud af. Ja, også fordi det var om vinteren jo, forstår du, så der var præcis koldt, bro. Tror man, jeg er landet i Phuket Lufthavn med fucking hættetrøj og joggingbukser, bro, man. Det er svedt på vej til hotellet i totalt meget, bro. Det var sygt. Jamen, det var hjernet, det var, bro, man. Totalt hyggeligt. Og så kommer vi så tilbage til bare flagermus-sygdomme hele verden over lockdown. Ja. Det er en syg tid, mand. Fuldstændig. Men vi er her. Der er vi. Hvad hedder det? Og du har det godt? Ja, det har jeg. Du ligner også, du har det bedre end nogensinde før. Ja, men det har jeg faktisk også. Det har jeg. Det har vi har prøvet nogle ting. Der var nogle sjove, hårde, udfordrende år. Men vi er kommet hele skinnet igennem. Jeg har fik nogle vaner, som jeg skillede mig af med, og jeg har begyndt at få lidt styr på mig selv og på mine prioriteter, og hvad jeg gerne vil lave, og hvordan jeg gerne vil leve, og hvordan jeg gerne vil have, min hverdag skal være, og sådan noget der. Så vi prøver at arbejde på det, og sådan noget der. Men det går godt. Ja. Men nogle af de ting skal vi også tale lidt om, for det er jo også noget, du taler om i din musik, jo. Ja, præcis. Men først så vil jeg faktisk tage det tilbage. Ja. Og især til nogle af de helt dybe Arty Ardit fans, der kommer til at lytte med. Ja. Dine fans er jo de sygeste, jo. Ja, altså det har jeg fundet ud af. Det skal vi også tale om. Ja, ja. Hvad hedder det? Det starter med, at du udgav sådan et nummer, der hedder Hold det 100. Ja. På SoundCloud. Ja. Over The Games beat, der også hedder 100. Ja, ja, præcis. Og så det næste, jeg ser, det er lige pludselig, så ligger der bare en SoundCloud-sang med ukendt kunstner og Casey. Ja, det er sygt. Og det er jo der, hvor jeg sidder og tænker, jeg havde godt hørt lidt om, du ved, i området, at jo, der var kommet en rapper fra Gladsang, som er højt deromkring, at du, han har den og sådan noget, og jeg hørte der folk, der har forstand på rap. Yeah. Der er også rigtig mange mennesker, der har dårlig musiksmag, som kun lytter til Spotify, toplist, hits, whatever, ikke? Yeah. Og jeg var sådan lidt spændende, og så hører jeg så det her nummer, og så jeg var sådan, jo, det er fucking sygt. Yeah. Men noget, jeg faktisk aldrig har spurgt dig om før, hvordan kommer det op at stå? Hvordan kan du gå fra ukendt artist, skulle jeg sige ukendt kunstner, til at du lige pludselig har to af de varmeste navne på et track, og så på SoundCloud? Hvordan sker det? Jeg tror ikke, at der er særlig mange, der ved. Nej, men altså, det var faktisk meget, simpel historie. Mm. Oliver Casey, han skrev bare til mig på Facebook. Han var sådan der, fordi jeg kan huske, jeg udgav sådan en sang for rigtig længe siden også med min tidligere manager Mick og Orale Dubaki. Og der tror faktisk stadig, videoen er på YouTube og sådan noget. Den hedder Min Dame. Sådan en udmærket sang, hvor der griner en sådan noget. Du ved, der er langt tilbage, sådan noget, der stadig var meget ung.
Og så havde Oliver Casey set den video, og så skrev han bare til mig sådan der på Facebook. Sådan, jo bro, sådan noget, du ved, jeg synes, du er fed og sådan noget, Dana, der er noget, og du ved, laver du mere musik? Og så begyndte vi bare at have kontakt sådan der frem og tilbage derfra. Og så inviterede han mig bare i studiet. Og jeg var selvfølgelig sådan en ung dreng og sådan noget, de varmeste navn. Jeg var selvfølgelig totalt spændt, og det ene og det andet. Åh, fuck, hvor sindssygt og sådan noget. Så tog vi bare i studiet, og så ville vi bare gerne... Jeg tror også, det der med, du ved, at vi ikke ville have det ud officielt på Spotify, på grund af, at vi ville bare lave det, fordi det var heller ikke en særlig officiel ting. Vi tog bare i studiet og hyggede, og så blev det bare et fedt nummer, forstår du, hvad jeg mener? Altså, jeg tror ikke, vi havde regnet med, hverken ham eller jeg, at vi faktisk ville lave et brugbart nummer. Jeg tror bare mere, det var sådan, vi tog bare i studiet og hygger, lader en anden kende, og det ene og det andet, men så blev det bare et fedt nummer, og så var vi sådan der, skal vi smide den ud? Så vi sådan, skal vi bare smide den ud på SoundCloud? Så var sådan, jeg er på. Så var det sådan, jeg har bare smidt den ud på din. Så var sådan, ja, okay, så gjorde det bare samme aften, der kom hjem okay. SoundCloud. Og hvad med Hans, Hans Philip fra Ukendt Kunstner? Jamen, han var der bare, altså, det var også bare sådan noget, sådan, så var Casey bare sådan, jeg tror faktisk, Hans lige kommer forbi og sådan noget. Okay. Og jeg er jo kæmpe, du ved, sådan, dengang også, du ved, kæmpe Hans-fan og sådan noget der. Altså sådan, vi lyttede ekstremt meget til hans musik og sådan noget. Det er en inspiration også, kan man sige jo. Så jeg var selvfølgelig totalt psyched og sådan noget der. Nummer havde også lidt en ukendt kunstner-vibe. Jamen, det er det. Ikke du? Præcis, altså sådan, det er det. Beatet og sådan noget. Jamen, præcis, det er det. Og så kom han bare forbi, og så sad vi bare og du ved, vi havde en solo med Kai, var der og sådan noget der, og sad og sådan igennem beats, sådan beats-map, og så jamen, lad os lave det, og så skrev jeg et vers, så skrev Oliver et vers, så lagde ukendt eller Hans et omkvæd, og så sådan umixet, umastreret, ikke noget, et par takes hver, og bang ud. Okay. Så, ja, så det var sådan helt drøm. Men det var også, altså det var også en meget smart måde at ligesom lægge en boss og sådan noget. Men så tænker jeg også, var det ikke et irriterende pres, og starte ud sådan der med at have ukendt kunstner og Casey, og nu er det sådan ligesom, altså nu har du bare en hype, du skal leve op til, fordi den måde, du har bygget din karriere op, har virkelig været organisk og virkelig sådan langsomt, der virkelig fået fansene med at bygge konceptuelle ting op, og ikke gå ud og lave, nu skal jeg lave et hit og alt det her. Og det er jo sådan en, som jeg sagde, starten lidt uddøende race i dansk rap. Det er til gengæld noget, jeg har været stor fan af. Jeg ved selv, at Kendrick Lamar og J. Cole er nogen, som du er stort inspireret af. Det er jo nogen, jeg har interviewet jo, før de var det der. Ikke? Så for mig kan jeg forestille mig måske, at det har været på en måde irriterende på en eller anden måde, at skulle starte lidt sådan. Har det ikke været sådan lidt, det der hype, og nu skal jeg leve op til et eller andet, som folk har gjort mig til? Kan du føle mig? Jo, men altså det var også altså, lige med det der, og så tror jeg faktisk, at det hjalp på lige præcis det problem med, at den bare kom på SoundCloud. Fordi der er ikke så mange sådan, du ved, fordi du ved, jeg var sådan en kig, altså den har fået sådan lige 200-300.000 views, eller sådan der, du ved, og sådan, altså i forhold til mine andre tracks, så du ved, så tager der op i sådan millioner af views, du ved, så, altså, det har ikke fået den hype, det fortjener, men det var måske meget godt i forhold til, du ved, tidspunktet, det kom ud på sådan noget. Fordi jeg tror, hvis det var kommet på Spotify, og hvis det var blevet sådan en helt officiel sang, så tror jeg, at jeg har haft meget større problemer med sådan noget, okay sygt, hvordan skal jeg lave en næste single, som der ligesom kan leve op til min den der. Så lige på momentet tænkte jeg ikke så meget over det faktisk, fordi det bare var sådan, du ved, den lå bare der og sådan boblede for sig selv på SoundCloud, og der var ikke så mange, der vidste, den var der, og jeg delte den bare lige hurtigt på min Instagram, og jeg havde ikke en særlig stor following dengang, eller noget som helst, du ved, så de delte den også bare hurtigt, så den lå der bare, det var bare sådan et lille sideprojekt, som der var sådan der, griner nok at lave, på en anden måde. Så. Det kan jeg godt forstå, når du forklarer det på den måde, for jeg har bare siddet og tænkt, du ved, når jeg sidder og researcher, så sidder jeg sådan psykologisk, prøver at sætte mig ind i dit sted. Klart. Og sådan også fordi det var noget af det første, altså sådan noget, der sådan officielt, du ved, og sådan første samarbejde med nogen overhovedet, det var de største, sådan der, det kan jeg godt se. Det der så sker bagefter, for mig i hvert fald, jeg ved ikke, om det er den rigtige rækkefølge, men det er, at jeg ser jo, der kommer den her forklar mig, og der kommer video til den. Sammen med legenden Muse. Ja. Er det ikke fra Odense? Hvorfor var han med i video? Det er fordi, at han er fra Odense, men han boede i København i et stykke tid, og så gik han på Nagi, og så lader vi ham bare kende, og så blev han bare en af legenden. Jeg så ham her forleden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg nævner det i interviewet. Det var bare sådan, jeg kom bare i tanke om, at han var med. Han er gal Muse. Han var faktisk også lige en uge her i sidste uge, vi var ude fisk sammen og sådan noget. Der. Nice. Muse. Han er god Muse. Sideting, men prøv her, der kommer den her forklar mig. Og jeg kan bare huske, min Facebook, den eksploderer, og vi snakker
især sådan der, den der gamle generation af rapfolk, de deler den bare derude af. Ja. Der var også noget, jeg ved ikke, om du nogensinde kunne huske noget, der hedder Rapspot. Det er sådan et forum. Det er det, jeg siger, det er sådan en rigtig dybe ting. Okay, det er sådan noget. Det er sådan, det er sådan et forum, der hedder Rapspot, og jeg kunne huske lige, at DDS kom, så dræbte folk og sådan. Okay. Hvad fanden er det her? Hvad er det der? Det er sådan noget old school hats. Old school hats, der kun lytter til, Immortal Technique, og Wu-Tang, og det fedeste i verden, og sådan der. De er også fede, real shit, fra det dybeste. Det, der sker, det er, at forklare mig, videoen kom ud. Folk deler det fra alle sider, men det er meget sådan nogle rap-typer, eksperter, der deler det. Og jeg er jo kæmpe fan af rap-rap. Ja. Og jeg hører det der beat. Ja. Jeg spiller bare lige kun beatet her. Bare lige til folk, som måske bare først har lært dig at kende for 2 år siden. Jeg spiller bare lige det her beat. Altså, det var lige sådan, hvis du ikke kender det her nummer, og du lytter til din musik, så forstår du ikke min altså, det her, jeg er jo kæmpe fan af Just Blaze. Ja. Og det her, det lyder jo bare... Jamen, det er sådan et... Det lyder jo bare som sådan en Just Blaze beat. 100%. Min yndlingsnummer er jo A Breed med Fabulous, som Just Blaze har produceret. Okay. Min yndlingsnummer nogensinde. Okay. Og der begynder jeg bare at sige, fuck, hvor sygt. Men det, jeg skal forstå fra din side af... Mm. Hvordan, altså hvorfor, og hvad sker der, hvad er det for en inspiration, hvad går der igennem hovedet på dig? Altså, fordi alle andre vil jo gerne ud og lave et eller andet nummer, som skal ligge på nummer 1 på Spotify, whatever. Ja, men det er sjovt, fordi at, jeg har ikke nogen komplekse planer med det. Nej. Altså, forstår du, mener du, det er meget sådan, du ved også, det er bare den rutine, jeg har, når jeg er i studiet, det er bare, hvis jeg hører et beat, som jeg selv synes, du ved, det er heller ikke, fordi du ved, der er også mange, der sådan... Du ved, der er også mange, som der sådan tror at du ved, at jeg er sådan et professionelt hiphop-hoved, fordi at jeg laver sådan noget her slags musik. Men det er jeg altså ikke, forstår du, mener? Men med det sagt, så når jeg synes, noget lyder fedt, så synes jeg bare, noget lyder fedt. Forstår du, mener? Så kan det være i alle ender af spektrummet. Forstår du, mener? Du ved, men altså lige med det her, så kan jeg bare huske, at beatet blev lavet, og det er fucking bræget, sådan der. Og forstår du, mener så... Hvem har nu skal jeg passe rigtig meget på. Det er også lang tid siden. Ja, det var Adam, tror jeg. Adam eller Leveren. Altså, det var de her producer, jeg arbejdede med dengang. Der var ikke rigtig nogen andre. Det var Leveren, tror jeg. Var det? Hvis jeg ikke tager fejl. Eller så var det Adam. Der står Adam... Hildebrand står der. Jamen, så er det Adam. Undskyld, Adam. Det er dig, der... Det er fint. Ja, du har festet hele dit liv igennem. Du kan ikke huske, hvad du selv hedder med. Okay. Adam. Ja. Så Adam, han lavede bare det beat, og så... Hvad er hans producer-navn? Det er bare Hildebrand. Er det? Ja. Så var det her... Og så lavede han bare det beat, og så... synes jeg bare, at det lyder godt. Altså, du ved, det gør, at det lyder meget simpelt, men det er bare sådan, jeg arbejder. Forstår du, mener? Du ved, det er ikke sådan der, så vi for eksempel... Du ved, jeg er også altid sådan der, hvis jeg sidder med producer i studiet, det er sådan, hvilken vibe er du til? Så er jeg sådan der, bare lav et beat. Forstår du, mener? Du ved, bare lav. Du ved, bare hvad end du synes der, fordi jeg tager alt. Forstår du, mener? Men også det her med... Det her med sådan hiphoppen og sådan der generelt, og det her med sådan nogle Just Blaze beats og så videre, det har også gjort sådan der, så... Det har også gjort så, at jeg hurtigt skuffer nogle mennesker, hvis jeg laver noget, der bare er lidt anderledes. Du ved, så folk med det samme sådan der, jamen han har solgt ud, og du ved, han... Vi troede bare, han var ham der. Ja, præcis, du ved, dansk raps frelser, han er tilbage og sådan noget. Du ved, selvfølgelig, du ved, jeg elsker at lave bars, jeg elsker at lave rap, og det vil jeg altid gøre, men jeg er 24 år gammel, og jeg, du ved, jeg er ung fyr, og selvfølgelig hører jeg også, altså, forstår du, hvad jeg mener? Altså, Migos og hvad end, altså, forstår du, hvad jeg mener? Altså, du ved, alle de der ting, som der, så mange mennesker ville synes var simple og ikke ægte rap, og nogle gange kan jeg godt være lidt sådan, du ved, hvor der er mange mennesker, der sådan, okay, men det er artigt, der har den, og det er andre, der ikke har den, så kan jeg godt føle, det er mig, der ikke har den, og det er alle andre, der har den, fordi jeg ikke kan lave den der. Jeg kan, altså, det er ikke, fordi jeg ikke kan, men fordi jeg måske ikke har så nemt ved at lave den der. Altså bare det der, du ved, helt, du ved, at det ikke kommer så naturligt til mig, som det gør med andre mennesker. Men jeg tror, at det også handler om det der med, at man altid vil have det, som man ikke kan få på en anden måde. Så du mener, du ved, men kom vi lidt på et tidsspår. Nej, det er fint. Hvad er det her? Så er det bare sådan, at jeg arbejder faktisk. Det er bare meget, du ved...
meget naturligt. Meget, du ved, det er også sådan, jeg laver albums, det er sådan, jeg laver EP'er, det er sådan, jeg laver... Altså, jeg plejer at sige sådan der, at jeg ikke rigtig har nogen plan. Forstår du, mener? Du ved, det plejer bare at være meget sådan der, min plan, den er bare at lave tracks. Forstår du, mener? Okay. Og så, alt, du ved, så plejer alt altid, det falder bare, du ved, som sådan et puslespil, der bare samler sig selv til sidst. Forstår du, du ved, tingene plejer bare som regel bare at falde på plads. Så bliver lavet altså en masse skitser og ting, og så lige pludselig så, du ved, puslespillet ser, okay, det ser sådan her ud, lad os lige samle det, du ved. Ja. Forstår du, mener? Du ved, hvor andres arbejdsproces er sådan, sådan, nogle gange kan andres arbejdsproces være sådan der, de har en hvid tavle, og så finder de ud af det konceptet, hele først, ja, ja. Og så går de efter det. Men det kan jeg ikke, fordi du ved, jeg bliver meget, du ved, fordi jeg har svært ved at bestemme mig meget ofte, og jeg har svært ved at låse mig fast på en ting. Jeg har svært ved sådan der, du ved, jeg har svært ved at lave allerede et koncept fra starten af, fordi jeg ved, at det kommer til at ændre sig om 2 dage, så kommer jeg til at tænke på noget helt andet, fordi jeg har meget svært ved at sætte mig fast på en ting, og det gør bare, at jeg ikke kan have planer, fordi at hvis jeg har planer, jamen, så ændrer planen sig lige om lidt igen, og så skal folk lige pludselig tage forbehold til alt muligt. Så min plan er altid bare at tage studie eller musik. Men det kan man, jo også godt se, hvis man kigger på din albums, altså Fristelse for Daver, en ung knægt, der bare går igennem alle mulige fristelser. Ja. Altså, så går du videre, så er det, hvad hedder det, hvis vi bare tager albummæssigt, ikke? Ja. Altså, så kører du vilde dage, ja. Så er du blevet vild. Ja. Så du går du igennem de vilde dage. Ja. Og så finder du ud af, efter alle de vilde dage, du bare er en kæmpe idiot. det er jo ligesom din album, der er jo selvfølgelig også EP'er, men ja. Du ved, så det virker jo måske mere som om, at alle dine ting kommer fra, at inspirationen kommer fra, hvad du går igennem i livet, PT. Jamen, og så tænker jeg, om 1,5 år, 2 år, så kommer det til at være sådan noget parter-rap med kæmpe biler, lidt at være. Det hører man da lige sige snigeren i interlude til, at det er mor, indtil vi interpolerer og sådan noget. Jamen præcis, for og det er også og der vil jo folk sige, at du sælger audio. Jamen, præcis. Og det er der meget sjovt ved det, fordi at også, du ved, hvis man snakker igen om det med planer og så videre, du ved, man behøver ikke have en plan, hvis man rapper om sit eget liv, fordi at vi er konstant udvikling hele tiden. Med mindre man ser fast det samme sted, så kommer vi selvfølgelig til at rappe om det samme hele tiden. Men jeg har ikke brug for at lægge et blueprint for alt det, jeg laver, fordi at hvis jeg bare som person bliver ved med at udvikle mig, så bliver min musik også ved med at udvikle sig. Og så bliver det, som jeg rapper om, også ved med udvikle sig. Og jeg, altså, du ved, jeg er sikker på, at der kommer sikkert til at komme sange, hvor jeg siger, at det er noget om parter og sådan noget, de der, fordi selvfølgelig nu har jeg flere penge på lommen, nu er det det, der sker. Ja. Men så får jeg sikkert andre problemer. Og hvordan modtog folk egentlig det der, undskyld, jeg arbejder der, men det der del af mig, for eksempel, det var sådan meget sådan noget bro, lidt house-agtigt, hvor det var et eller andet. Jamen, folk, de lovede det, ja. Bro, men altså til shows og sådan noget, altså det var den sang, jeg afsluttede med, så okay. Var sådan der, I skal alle sammen hoppe nu, så snart, bro, folk, de er så sådan der, for helt tale til at hoppe og sådan noget, så det var sindssygt. For jeg kan huske, det var det første nummer, du var på EP'en 2.0, og så er jeg sådan lidt, shit, mand, hvad sker der her, Arli? Ja, men jeg kunne faktisk rigtig godt lide det. Først så troede jeg, ikke skulle kunne lide det. Kender du det nogle gange, så forestiller dig, det her, det kan jeg ikke lide? Nej, præcis. Og så jeg tænkte, også det, fordi at... det er måske lidt kliché at sige sådan noget med, du ved, sådan noget med, at jeg tror ikke på genre og sådan noget, du ved, det er sådan en god gamle, men det gør jeg virkelig ikke, forstår du mig? Jeg tror på, at hvis man synes, at det lyder godt, så skal du bare lave det, forstår du mig? Du ved, der er ikke så meget, du ved, sådan der, og det er også på den måde, at jeg, fordi at på samme måde, som jeg sådan altid har lavet alt muligt anderledes, og ikke lyttet på sådan der så meget til, hvad folk de vil have, så bliver jeg måske lidt ved fortsat med ikke at lytte til, hvad folk vil have, og bare lave det, som jeg gerne kan lide, eller som jeg godt kan lide, hedder det. Og på den måde, så kan man måske godt komme til at skuffe nogle loyale fans, som der rent faktisk er mine fans, og bare vil have den der gamle Arti tilbage, og det ene og det andet. Og det er ikke, fordi den gamle Arti er væk, men hvis jeg føler for at lave noget, så laver jeg det. Forstår du, mener du ved? Og det er både på godt og på ondt, du ved. Det er både på det der med, at okay, men vi prøver ikke at jagte den der radiosingle eller chart-lyden eller sådan noget der. Men hvis jeg laver en sang, som der lyder som om, at jeg prøver at jagte chartlyden, så er det ikke fordi, jeg prøver at jagte chartlyden. Så er det bare fordi, at... haft det godt den aften. Jamen, det er præcis. Ja. Så er det bare fordi, at viben den aften, den tilfældigvis lyder som noget, der er på charten. Kunne du følge mig? Du ved, og så på den måde kan man godt komme til at skuffe mennesker, selvom at man egentlig bare laver det musik, som man godt selv kan lide. Ja, men du ved jo selv, hvordan det er. Man siger jo altid, hvis vi bare tager nogle af de artister, vi vokser op med, den nyere generation af rap, som vi godt kan lide, fælles os og sådan noget, så er det altid, han smikste
Chris var bedst, ja, med hans, det, det der første album, og nu er der bare det der, du ved, og ikke? Og det er så sjovt, fordi at jeg sad og så en, jeg sad og så sådan en, ja, nart, jeg sidder og ser sådan en anmeldelse om mig selv og sådan noget på, på YouTube og sådan noget, der er noget, det så keder mig, ja, normalt, sådan lidt til sørgelig artig YouTube en gang imellem, ser, hvad der sker. Men så så sober sådan, eller? Nej, sober, okay. Vi er helt sober life nu, men, okay. men i hvert fald, så sad jeg og så sådan en, du ved, og så var han sådan der, Nå, men du ved, jeg savner dig, den havde problemer, havde det hårdt og sådan noget. Så var sådan, hvad mener du? Forstår du? Hvordan kan du savne... Ønsker du mig dårligt? Hvordan kan du savne, at jeg havde det stramt? Ja, ja. Forstår du, mener du? Ved, og så tænk, og så kom jeg bare til at tænke på sådan alle de gange, at jeg har lyttet til rapper, som der selv siger, hvor sådan, jeg savner den gamle, der var sådan der, dit dat, og nu har han fået penge, nu det ene eller andet. Men... jeg har jo, altså, jeg er bare et andet sted i mit liv, for sådan der, forstår du? Og det bare, og man udvikler sig, jeg var sådan der, hvordan kan han, men så tænkte jeg på mig selv og sådan der, og det var bare meget sjovt at se det fra en kunstners perspektiv lige pludselig, forstår du, mener? Fordi at, altså, problemer vil jo altid være, men jeg føler, at folk rigtig godt kunne lide mig i starten, fordi jeg var meget, nede på jorden, og folk kunne meget nemt relatere til alt det, jeg havde at sige, men det var, fordi jeg var et punkt i mit liv, hvor det var sådan, jeg havde det. Forstår du, mener? Hvor jeg var nemt relaterbar, fordi at det var jeg, fordi at jeg var ikke andet der. Altså, jeg var ikke en rapper der. Jeg var ikke det, hvor der måske er mange rapper, som direkte starter med cap. Altså, de starter direkte med... bare gå ind. Altså, forstår du? Ja, vi har det helt ved dit, ved dat og sådan der, hvor du måske ikke helt er sådan... Det var ikke så lang tid siden, du tog S-toget, var det sådan? Jamen, præcis. Jamen, det er det, og du ved, er det sådan der... men i og med, at jeg tror til mig selv, så hvis jeg begynder at rappe om problemer, jeg ikke har, bare for at, du ved, please folk, så er jeg jo ikke tro til mig selv. Nej, kan præcis, og mig? Det sjove er, at der er folk, der... Det sjove er, at det er det, der er så underligt ved nogle gange at have fans. Der er jo fans, der tror, de kender dig bedre, end du selv kender jamen, dig selv. Du er ikke artigt. Jamen, jeg har også prøvet nogle gange at lave nogle moves, hvor folk siger, jo, jeg vil bare gerne have det der tilbage. Jamen præcis. Jamen bro, jeg er ikke der. Jeg er på det her vibe, jeg er på den her ting, du ved. Og præcis. Hvis jeg får lyst til at lave Druksito sjov og ballade igen og rave, den side har jeg da stadig. Det er det, der er med det. Altså, præcis. Du ved, men det er, hvad det er. Det er også det, det handler om, fordi du ved, man skal bare sådan der, du ved, vi udvikler os hele tiden jo, og det der med, at jeg plejer at tage chancer, og det ene eller andet, der har gjort, at jeg kommer til, hvor jeg er, det er også en chance, at du ved, at ikke give folk det, som de vil have, forstår du, mener? Og så, du ved, så kan det godt være, at det er sådan en two-side sword, ja, du ved, du ved lige meget, hvordan du holder det, så bliver det sådan der. Men i og med at plejer at tage chancer, så gør det jo stadig, og så kan det godt være, at det ikke virker, som der er rigtig værd. Jamen altså, dit album, jo, det skal vi tale om lidt senere, det er jo ikke bare en eller anden, du ved, det er virkelig chancer fra alle sider, jamen, ikke? Jamen, altså, det er præcis. Er det noget, det som virkelig sådan der imponerede mig, hvor jeg tænkte, okay, vi har noget sindssygt her, vi har noget specielt. Selvfølgelig udover at forklare mig, som jeg føler, det er en dansk rap classic. Hvis du går 20 år frem og skikker tilbage og siger, okay, hvad for noget, det er det dansk rap classic nummer. Ja, klart. Så var det, at jeg var oppe på et kontor på et tidspunkt, og så er der en, der siger til mig, jo, du ved godt, Arli, der sådan, han stammer. Så var jeg sådan, hvad? Ja, når han rapper, stammer han ikke. Nej, ja. Så sådan, hvad er det, du siger til mig? Okay, så når han er sig selv, og normalt, så stammer han. Ja. Men når han går i boksen og optræder, så stammer han ikke. Nej. Hvad er det for noget? Jamen, det er sjovt, faktisk. Jeg plejer at stamme rigtig meget, da jeg var lille. Ja. Hvor du gik til talepædagog og sådan noget der. Du ved, jeg ved ikke, hvorfor jeg tror ikke det, fordi der var noget galt. Tror, sådan der, du ved ikke, du egentlig, hvorfor man stammer? Nej, det altså, ved, jeg har aldrig rigtig... Jamen, ved du det, Saxil? Nå, okay, det er bare det er for ham, der han ved alle mulige syge ting, mand. Nej, men jeg har aldrig sat mig ind i, hvorfor, men det gjorde jeg... Er det sådan en ting i hjernen? Ja, det er en fejl, du har i systemet. Der er et eller andet, men jeg plejer i hvert fald at stamme rigtig meget. Og jeg gør det stadig lidt nogle gange, men jeg har bare... jeg bare måske, jeg ved ikke, om man kan vokse fra sådan noget, men jeg har også nogle små taktikker, jeg laver, når jeg kan mærke, fordi jeg kan mærke det lidt nogle gange, og så skal jeg lige tage en dybere indånding, og det ene og det andet. Jeg har lært sådan nogle mærkelige taktikker i mit hoved, som jeg skal lave, men jeg plejer at stamme rigtig meget. Det er blevet bedre heldigvis med årene. Måske også fordi, du ved, måske fordi jeg føler mig mere tilpas i mit eget skin nu, end hvad jeg plejer, måske, du ved, når man sådan, du ved, growing up, det ene og det andet, lidt der, du ved, teenage-årene, utilpasset og sådan, det ene og det andet, sådan der, men jeg plejer at stamme meget, da jeg var yngre, men det er heldigvis gået lidt over nu af sig selv og sådan noget. Hvordan kan det være, at du, når du så skulle rap,
Ja, så kom, så slutter, så er der ikke noget stramme her. Ja, det er sjovt faktisk. Har du ikke tænkt over det? Det er sjovt. Jo, jeg har tænkt, altså jeg ved det ikke, jeg plejer at sige, det er fordi, jeg er bare den fede rapper, og jeg føler mig så meget tilbage i sådan her rapper, forstår du? Det er bare det, du føler til at sige, forstår du? Det er der mand, der ikke kunne gå, men hver gang han skulle spille basket, så kunne han bare gå, eller du kunne løbe og sådan noget. Ja, men det er sjovt faktisk, fordi også fordi der er begyndt at rap, altså sådan at dengang, der stammede jeg jo stadig meget, sådan der, forstår du? Så det var sådan der. Jamen bare ikke til din live performance. Nej, og det er sjovt, fordi Gud ved, hvor mange shows jeg har booket dig til. Ja. Altså bro, vi snakker Kano, kan du huske det? Ja, ja. Roskilde, The Story Show, altså Gud ved. Ja. Og der har jeg bare altid så tænkt, hvornår fucker han op, forstår du? Det må være ikke. Men det gjorde du bare aldrig. Nej, men det er sjovt også, fordi jeg har altid haft den der, jeg har aldrig haft frygten, imens jeg rappede, fordi af en eller anden grund, så når jeg rapper, så sker det ikke. Men jeg har altid haft frygten, de der små. Hvad mener du for eksempel, drikker alkohol? Bliver det så slemmere? Eller fjerner det, eller? Ja, det er lidt forskelligt, faktisk. Og nogen, de stammer endnu mere, når de drikker. Ja, men det kan faktisk godt blive sådan der værre, hvis jeg drikker, hvor du har. Men jeg var altid rigtig bange for, at du ved, de der små ting, du siger til dit crowd, sådan der ind imellem sangene, forstår du? Jeg var bange for en eller anden dag, så går der bare helt galt. Så laver en remix til. Fordi der er nogle gange, hvor jeg laver remixes. Står du og mener? Altså sådan der remixes. Du ved, hele fucking bare. Fuldpideria. Fuldstændig. Forstår du mener? Så har jeg altid været bange, men det er heldigvis aldrig rigtig sket, for jeg har glemt tekster, før det skete. Jeg har glemt, hvad jeg skulle sige. Men det der med stammen, jeg ved ikke. Jeg tror, det er sådan der. Jeg tror bare, at man kommer i det der work mode, og så bliver din hjern bare så overbelastet, at den bare, du ved, nedtrykker det på en eller anden måde. Jeg ved det ikke. Men det har i hvert fald været meget heldigt. Det er sygt. Ja. Det er bare noget, jeg virkelig sådan, virkelig gerne ville tale med dig om. Men jeg synes, det var noget af det andet efter det der, der sådan gjorde sådan, okay, nu har vi noget specielt her. Okay, det der, det er en historie alligevel, men ikke bare. Ja, det er sjovt. Jeg kunne rigtig godt lide det her. Du ved, det tror jeg også, at du har kunnet mærke på mig. Du ved, det her med, at med det rap, jeg promoverede dengang. Vi promoverede jo ikke hvad som helst. Nej, du ved. Altså, vi var meget sådan selektive med, hvad vores musiksmag var. I starten promoverede vi slet ikke dansk rap. Nej. Altså, det var jo kun amerikansk. Ja. Og så kom det lidt med du ved, drengene og sådan noget. Ja. Vi er nået til det punkt i podcasten, hvor jeg skal spille mit første nummer. Okay. Jeg har i dag kun taget dansk rap med. Og det var fordi, jeg tænkte, at corona, folk er ikke rigtig ude og kunne optræde, og man skal også huske at støtte lokalt. Altså, jeg bruger mange penge i restauranterne lokalt og sådan noget, du ved, men jeg tænkte, nu skal vi også lige støtte lokalt i forhold til at spille musik. 100%. Lidt koda-penge til nogle folk og sådan noget, lidt af hver, og hvad hedder det. Men også bare for at promovere dansk rap, fordi det er virkelig det, jeg også er kommet meget op på. Du ved, det er ligesom at tage underdogs og støtte dem og være med til at interviewe mange, før de overhovedet, eller lægge folk på en scene, før de overhovedet stod i, og hvad hedder det, øde sig på at rappe, så står de foran 10.000 til Distortion, eller whatever, ikke? Og jeg har prøvet at tage noget rap med i dag, alle tracksene, som ikke er det der full hype, men heller ikke det der helt ukendt, men sådan lidt. Så det første nummer, jeg har taget med, det lyder sådan her. Jeg fortæller først, hvad det er efter. Okay. Er du klar? Spændende. Det lyder sådan her, bro. Jeg skal lige finde den her. Den er her. Sådan her. Er du klar? Hvad siger du til det? Jeg er nødt til. Men du kender den også godt? Ja. Jeg kender ham. Jeg kender også Pape personligt, jo. Sådan der. Okay. Ja, ud fra Aarhus-lejren derude, jo. For min gamle manager, Mick, og sådan der skud. Pape Man Records. Der er også der Omar er jo. Præcis. Og Joshua også faktisk. Okay, Joshua også der. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg vidste præcis godt, Omar var alt det der, ikke? Ja, Joshua er der også. Og Pape også gerne det track. Men altså, det her track, det i starten, der florerer det jo bare meget rundt, som tracks nu gør på Instagram, og de der 15 sekunder snippets og sådan noget. Jeg synes nogle gange, så bliver der valgt nogle forkerte 15 sekunder til folks tracks. Ja. Og nogle gange så hører du kun det, og så beslutter du så måske for, at jeg skal ikke høre resten. Nej, ja. Og jeg havde det bare sådan lidt, og så sidder jeg der og hører musik, og så lige pludselig så lander det her tracks i min shuffle. Ja. Og så er jeg sådan der, først så er jeg sådan, hvad er det for et sygt beat? Ja, det er altså helt. Hvad er det for et West Coast-agtigt, eller hvad fuck sker der? Og så tænker jeg, og jeg vidste ikke, hvem det var, bro. Det er det, du skal tænke. Den kørte bare. Ja. Så jeg vidste ikke, jeg kunne ikke se det. Nej, nej. Og så kommer det der fucking Future, bro. Ja, så vidste jeg godt, hvem det var. Ja. Fordi jeg elsker jo hans sang, den der Bon Appetit. Ja, ja, præcis. Den er helt vild. Men det er en af de bedste numre, der udkom det år, den udkom, synes jeg personligt, ikke? Og så var jeg bare sådan, hvor det sygt at beat er sådan, men rappen er sådan, og så var jeg bare solgt. Altså, jeg var 100. Sådan, 100. Det er fedt, du også føler det. Ja, det er hjernedødt. Totalt fedt.
Aarhus-ting. Ja, ja. Aarhus, de er... De dybe, bro. De er altså, gang med nogle... Alt det der shooter gang. Altså, bro. De, altså, der bro, er dybde derude. Dolly Barber også var... Det er sjovt, fordi du var Aarhus, du var bro, ikke? Jeg føler bare, de det har... Det altid været en syg ting, for de lever bare en anden movie end i København. Bro, jeg føler altid, de har haft en anden hip-hop-kultur derovre, altid. End hvad de har. Du ved, i gamle dage, der var det jo sådan noget med West Coast. Hvis du kom fra Aarhus, fordi så var du i vestsiden af Danmark, så lyttede du kun til West Coast. Ja, altså, de var altså dybt der i film. Og jeg kan også bare huske sådan der... Altså, der var ung, bro. Ja. Der var lille. Ikke ung, altså, ung, men altså, der var lille, bro. Det var altså ikke fedt at rappe i Danmark. Det var ikke... Det fortæller bro, du til mig. Altså, du ved jo, vi er fra samme sted, bro. Du kunne ikke gå ud og freestyle til det folk. Det dårligste, du kunne være erhvervsmæssigt i gamle dage, det var rapper. Altså, bro, folk... Så var du den største taber. Folk grinte af dig, bro. Man var lul i ham. Det var rap. Altså, forstår du, hvor folk, de så bogstaveligt talt ned til dig. Nu er det desværre, alle var rapper, det var helt andet. Men Aarhus-filmen, bro, man. Ja. Det var noget helt andet. Jeg hørte fra min gamle manager sådan, dengang, og sådan noget freestyle ned i gården og sådan noget. Det var helt det der, forstår du? Bro, det er ikke for sjovt, at en af Danmarks største rapper kommer fra derfra, jo. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Ja, men det er det. Altså, nej, men prøv her. Jeg kunne huske tilbage til det der med Danny Tome og alle de der drenge, Louis Rostrum og alle de der. Jamen, du, fordi jeg bookede dem jo dengang til de forskellige ting og sådan noget. Jeg var sådan der, Who Cares og, du ved, Emil Stabil er jo også. Du, det er rigtigt, han også. Jeg har altid været rigtig loom. Også bare, men det har også meget at gøre med, at jeg synes faktisk, nu skal jeg ikke blive fucked her, men jeg vil sige lige så fed som København. Ja, jeg skulle til at sige federe. Aarhus for mig, bro, wow. Ja, ja, bro. Altså, jeg kan bare så lide fed det. Fed by. Virkelig også bare på grund af det her musikmæssige noget. Forstår du, det er virkelig det der... De lever det. De lever det virkelig, og de er sådan meget, du ved... Alle er meget passionerede omkring det. Forstår du? Altså, jeg har venner nu, bro. Jeg har venner. Jeg har lavet musik i fucking lang tid. Jeg har noget langt, og det ene og det andet. De er stadig lidt sådan, du ved... Altså, du ved, det er stadig lidt underligt for dem, og de er stadig lidt påpasselige med det ene og det andet, og du ved, meget sådan, derovre de sådan, du ved, ikke fordi jeg forstår dem også, bro, hvis jeg ikke selv har lavet musik, jeg havde også selv været sådan der. Det er bare noget at gøre med mentaliteten i København. Men også bare, bro, når du kommer over til Aarhus, alle mennesker er flinke. Prøv at lægge mærke til det, du ved, piger, dreng, whatever, alle er bare sådan imødekommende og søde. Hvad sidder du til? Der, hvor vi kommer fra, det er på Balkan og sådan noget lande. Det er sådan, folk er. Ja, præcis. Så det er det, vi er vant til. Ja, det og så når du kommer til København, så folk er altid sådan lidt, spiller lidt smart. Ja, og så først når de lige får en lille øl, så kan de åbne lidt op eller et eller andet. Det er sådan lidt, eller en lille bus eller et eller præcis. Og det er sådan lidt, jo, hvorfor kan vi bare ikke være cool? Bare sådan der. Jamen præcis. Og det er derfor, jeg altid har respekteret. Jeg har også haft mange tider derovre, også på grund af, at du ved, jeg var blevet talt gode venner med Omar og alle de der drenge derude og sådan der. Og før i tiden, der, fordi at, der havde Mix som manager, der flyttede han til Aarhus jo, imens han var min manager stadig. Ja. Og så var det sådan noget, fordi de har et studio derude jo, det der Paidman Records. Ja, okay. Men jeg var ikke Paidman Records, jeg var bare Mix artist. Og du ved, og hvis jeg ikke havde noget at lave, bro, jeg hoppede på toget kl. 8 om aftenen, og tog til Aarhus, sov i studio i 2 dage, du kom kl. 1 om natten, var bare i studio, døgnet, bro, det eneste jeg så, det var togstationen i Aarhus, og så i studiet, og så var der i 3 dage, 2 dage, sov i studiet, helt der, du ved, bare en død taske med hurtigt, lave tracks, og så tilbage igen. Så du, hvis ikke jeg kunne finde et studie i København, så var han sådan, bro, du er altid velkommen, bare hop i toget og komme, forstår du? Ja. Så jeg fik sådan, du ved, meget godt, jeg fik sådan meget godt syn af, hvordan Aarhus er, og jeg var der meget, og sådan noget, det er sådan månedligt nærmest. Kæmpe kærlighed til Aarhus. Ja, 100%. Nu snakker vi lidt om at rejse, og du ved, podcasten hedder jo Rejsen. Ja, det gør den. Og den er kommet lidt af, at jeg fandt ud af sådan, jeg har altid været meget målrettet, så jeg stiller mig for en ting, og så er jeg bare sådan, nu er det bare fuld hammer, skyklapperne på, vi skal i mål. Ja. Og når man er sådan, så nyder man ikke særlig meget turen. Nej. Man er meget med målet. 100%. Og nu fortæller du mig om det liv, du levede der. Det kan godt være, at det ikke er overdrevet ændret nu, men du, det lyder meget bekymringsfrit, det liv, du havde der. Ja. Og når jeg hører din musik og har lyttet til det i lang tid, så virker du som typen, der elsker rejsen meget mere end målet. Ja. Det omvendte af mig. Ja, ja, ja. Og det kom jo af sig selv, jo, som du siger. Altså, du havde ikke lyst til at feste, men det kom af sig selv. Ja. Altså, har du tænkt over det her med, at det har du jo, fordi du har slet ikke været på målet. Du har bare været rejsen, skal være fucking flyvende, selvfølgelig. Har du også været mål? Men fortæl mig lidt om det. For det er jo ligesom det lidt podcastens univers her. Jeg fandt ud af, husk nu, rejsen er lige så vigtig som målet. Ja. Fordi når målet er i land, så i morgen er en ny dag. Så, og 90% af tiden, du laver noget,
det bruger du jo på rejsen. Ja. Målet er jo kun de sidste 10. Ja, det er rigtigt. Det er den aften, du står der, hvor du har glædet dig til det der. Ja. Dagen efter er den done. Mm. Men rejsen har været 2 måneder, for eksempel, ja. Eller whatever. Ja, 100%. Husker du de ting og nyde det? Og, ja, det har du og måske gjort lidt for meget. Ja, men det er også det, faktisk. Sådan der, altså, det, som jeg har nydt mest i forhold til sådan, okay, lad os sige, sådan, hvis sådan det der, altså sådan fristelse fra der til nu, det var sådan der lige, det var sådan der lige det første år. Efterfølgende, der begynder det at blive lidt sløret efter det der første år. Der begynder det at blive lidt sådan der, lidt for mange fester, lidt for meget, altså lidt for mange stoffer, lidt for mange, lidt for meget sådan der, ledet gennem min Instagram, kan jeg huske meget, sådan, altså på den måde, at jeg sådan der, spillede kæmpe store shows, men var ikke rigtig til stede, og så kom jeg hjem og lå i min seng, kiggede på min My Story, og var sådan der, jeez, stod jeg virkelig på den der scene foran alle de der mennesker? Forstår du, hvad jeg mener? Fordi jeg bare i momentet var så flyvende og så mange mennesker, og jeg havde svært ved at kontrollere det, jeg havde svært ved... Så på den måde, så sådan, det kan godt virke ud fra, at sådan, du ved... at Arti, han har bare hygget sig, men på en eller anden måde, så har jeg, så alt den der hygge har gjort, at jeg faktisk ikke hyggede mig særlig meget, fordi at, altså, der var altid fester, men de der ting, som der virkelig betød noget, som at stå på en stor scene, sælge lille vægge ud for første gang, det kan godt være, det ikke er stort, men i momentet, det var kæmpe for mig, forstår du, hvad jeg mener? Men, Jeg nåede det ikke så meget, som jeg ville ønske, jeg kunne have gjort. Fordi at, når jeg tænker tilbage på det, så ville jeg sgu meget hellere have været helt sober. Og virkelig sådan der, du ved... Se alle momenterne. Altså virkelig, du ved, nyde. Du ved, det er ikke så meget, fordi jeg ikke kan huske det, men det er mere fordi, at den følelse, jeg havde i momentet, den var bare ikke tilstrækkelig for mig. Den var ikke det, som jeg havde håbet på, den skulle være. Forstår du, mener? Den var ikke sådan der... Den var ikke det der... du ved, den var ikke det der, du ved, det kildede ikke rigtig i maven, som det burde have gjort. Og det fordi at jeg bedøvede mine følelser med alt muligt, jo. Forstår du, mener, som der mening var egentlig, at ja, man er ung, man skal have det sjovt, og vi skal bare hygge os, og artigt scenehold, se scener, alt muligt, dit dat. Men det endte jo bare med at blive sådan en lidt halvubehagelig tilstand, hvor man ligesom bare, du ved, hvor det næsten skulle overstås faktisk på en anden måde. Forstår du, mener? Og det er lidt ked af, du ved, jeg er ked af, at jeg sådan der, du ved, fordi for mig gjorde det, at jeg hverken tænkte på rejsen eller på målet, faktisk. Forstår du, mener? Du ved, det var sådan der meget, du ved, det var sådan meget sådan, nå, okay, du ved, så skal vi, du ved, sådan der, på sådan tider, hvor du ved, så passerer der og sådan der, kom nu, forstår du, mener? Du ved, giv lige dig selv lidt credit, forstår du, men tag lidt skridt tilbage, og du ved, sådan, du ved, sidder der med sådan tankeagtigt, sådan, du ved, hvor du sådan kun tænker på sådan, okay, jeg kunne have gjort det der bedre, men du gør det godt nok, forstår du, mener? Klap dig selv på skulderen. Præcis, du, ja. Der var ikke så meget det der klap dig selv på skulderen. Og de skulderklap, du får falske også, fordi folk gider ikke rigtig sige dem. De siger bare, godt. Ja, jamen, præcis. Og det er meget overfladisk, det folk fortæller dig. Præcis. Men så kommer der en eller anden, der prikker, og en eller anden, du måske ser op til, de siger noget, som ikke bare er godt gået. Ja. Han siger et eller andet, der ikke er kliché, ja. Og så stokker det, og så er du sådan, tak. Præcis. Jeg elsker dig. Det, tak. Det. Ja. Mange tak. Lige nøjagtigt. Fordi man er ikke god til at give sig selv skulderklap. Nej, Damen nemlig ikke, og det var sådan, og for mig var det bare meget, især det her med, du ved, det er sjovt, fordi, du ved, især det her med, fordi jeg er ikke sådan den kæmpe store social media type, sådan, det er ikke, fordi jeg bruger meget tid, men det her med at leve gennem min Instagram, så plejer jeg sådan der, så sad jeg nogle gange hjemme, og så gik jeg på mine der My Stories, og bare lige sådan gik en måned tilbage, og bare så dem alle sammen, og så var jeg sådan der, du ved, altså sådan, du ved, hvis jeg så det her på en andens My Story, så havde jeg været sådan, er du galt et fucking liv, forstår du, hvad jeg mener? Men mig i det moment, der var det bare sådan der, whatever-agtigt, forstår du? Altså, at gennemleve de episoder, og det er sygt, at man kan få en større følelse af at se noget gennem Instagram, end at rent faktisk opleve det, forstår du, hvad jeg mener? Altså, det var for mig sådan der... Jo, der er et eller andet helt grueligt galt her. Du får kuldegys. Jamen ærligt, du ved, der er et eller andet, som der slet ikke hænger sammen her. Fordi at, hvordan kan min My Stories være federe, end at rent faktisk være der? Forstår du? Ja. Du ved, så det var sådan der, det var en mærkelig periode i mit liv. Fordi at, og det var også mærkeligt for mig, fordi at alt gik jo godt.
Så hvorfor, altså du ved, så hvorfor kan jeg ikke, du ved, nyde alt det her? Forstår du, hvad jeg mener? Du ved, så det var for mig meget pres. Forstår du, hvad jeg mener? Du ved, det var meget sådan, og jeg bebrejdede mig selv. Du ved, det gjorde bare, at jeg festede endnu mere, og det gjorde bare, at jeg var endnu mere sådan, du ved, fuck længere det hele. Op, længere op, det, længere det, op. Forstår du, hvad jeg mener? For du ligesom ved, at mærke det, følelsen af, åh, det er fedt. Præcis, forstår du, hvad jeg mener? Og så blev det bare, du ved, jeg kom til et punkt, hvor jeg, som sagt, hverken rejsen eller målet sagde mig faktisk noget. Forstår du, mener? Heldigvis så var jeg meget god til at lave tracks, og ikke bare, du ved, bare sådan der. Forstår du? Du ved, sådan, du ved, tracksene har jeg altid haft styr på. Jeg lavede altid så lige meget, hvor sent jeg var ude, lige meget hvad jeg lavede, så var det altid sådan der. Du ved, jeg havde gode mennesker omkring mig, som der hiver mig i ørerne. Du ved, du gør, hvad du fucking vil, men du skal komme og lave dine tracks, fordi det hele bygger på, forstår du, mener? Ja, præcis. Det er det liv, du har valgt, jo. Altså. Så på den måde, så lavede jeg mine tracks, og heldigvis for det, fordi så er jeg så også kommet til, hvor jeg er i dag og sådan noget der. Men jeg ville ønske, jeg havde nyt det mere, end hvad jeg havde. Forstår du, men jeg ville ønske, jeg havde taget nogle andre valg, og det ene og det andet og sådan noget der. Men det bygger os altså også alle sammen som personer, kan man sige. Men det... Wow, jeg fik jo kuldegysninger før, fordi at præcis det, du siger, det er bare noget, jeg selv har oplevet. Ja, og det er sygt. Og det er bare sådan, du siger det bare spot on. Jeg kan også sidde og kigge tilbage på min Instagram, fordi min Instagram er faktisk min virtuelle dagbog. Ja, præcis. Og jeg lægger jo alt op nærmest, ikke? Eller ikke alt, men sådan, du var rimelig mange ting op. Og jeg bruger det som min virtuelle. Så kigger jeg tilbage, og sygt nok faktisk, når jeg tænker over det. Jeg gør altid sådan noget, hver nytår, så laver jeg sådan en update på Facebook og Insta. Ja. Det har jeg gjort de sidste 3-4 nytår, hvor jeg ligesom fortæller alt, hvad jeg har gennemgået i år. Ja. Og jeg gør det faktisk mest for mig selv, for at minde mig selv om, sådan ligesom, du har en person gjort mere end fucking jeg ved ikke hvad, og så alligevel sidder du derhjemme og føler dig tom. Præcis. Tak for det. Er du underlig? Jamen det. Du ved, altså sådan, men så har jeg også den her ting. Er du klar? Ja, kom med den. Det er en af dine dybeste ting. Okay. Din dybeste ting. Er opturen virkelig nedturen værd? Det er jo. Har du fundet ud af, om den er? Det er ærligt talt, Lukas. Jeg må ærligt indrømme, jeg kommer til en konklusion, der er den ikke. Der er den ikke, bro. Altså sådan der, fordi... Men det er alligevel dit liv og din rejse, og det, lad os sige, at du får børn en dag. Så har du alligevel mange ting at kunne fortælle dem, for du har alligevel levet et liv, hvad så du? Ja, men du vil jo heller ikke slette de ting. Nej, det vil jeg ikke. Det er okay. Det er rigtigt, men... Selvfølgelig nogle små momenter, ja, måske. Ja, selvfølgelig. Hvor man er dumme, altså, så heller ikke. Det kommer selvfølgelig også an på, hvordan man tolker det. Altså lige nu, hvor jeg er i mit liv, så vil jeg ikke ændre noget, fordi det har selvfølgelig gjort mig meget kliché, men det har gjort mig til, hvem jeg er i dag. Og sådan. Men det har det jo, forstår du, det har gjort, det har gjort, at jeg ligesom kender alle aspekter af det der liv, forstår du, mener du, ved. Så du ved også godt, hvad du ikke går glip af. Jeg ved, hvad jeg ikke går glip af, og jeg, du ved også bare alt det her med sådan, du ved, bro, jeg er over det hele, forstår du, mener, jeg er fucking sammen med kriminelle bandemedlemmer, jeg er fucking sammen med, altså forstår du, mener, bro, virkelig sådan der, jeg ser alle aspekter af dansk dagligdag, som du overhovedet kan forestille dig. Du er ligesom duerne, man. Altså, ligesom duerne, bro. Jeg ser det hele, forstår du, men jeg ser alle aspekter, og det er bare sjovt at se, hvordan den her verden hænger sammen, forstår du, mener? Mm. Og det er også derfor, det var meget svært for mig at finde en decideret sådan der fast ståplads, hvor er det egentlig, jeg hører til hende, forstår du, hvad jeg mener? Altså, hvor er det, fordi jeg har altid kunne med rigtig mange mennesker, jeg har været meget dansk, samtidig har jeg været meget pergisk, og jeg har været meget, du ved, altså, jeg kan virkelig, du ved, sådan kameleon-agtig på en eller anden måde, forstår du, mener? Jeg kan ligesom, du ved, sociopater. Altså, ærlig, bror, du ved, sådan meget sådan der, altså, du ved, meget sådan noget, du ved, og på den måde, der, du ved, nu snakker så meget, at jeg overhovedet glemmer, hvad det var, vi snakker om. Vi snakker bare om det der med ligesom opturen, nedturen værd. Jamen det. Og så har jeg faktisk et spørgsmål, som passer lidt til det, du snakker om nu. Okay. Men skal vi mixe den op så? Ja, lad os se. Okay, jeg mixer den op. Er opturen virkelig nedturen værd? Ja. Er den det? Jamen... Lige nu er den ikke. Nej, men... Fordi du er på en sober ting. Ja, præcis. Det skal vi tale om bagefter. Ja. Okay, nu kommer den anden. Mm. Hvad vil Holger sige? Du ved, ikke? Du snakker om at finde sig selv. Ja, præcis. Og hvad er det, du har fundet? Jamen, det er jeg, også det. For at afbryde dig, jeg fandt mig selv først som 27 år. Ja. Hvad du? Jamen, jeg er 24. Føler du, du har fundet dig selv? Ej, ikke helt. Okay. Du har stadig 3 år til, til 27. Du måler 100. Men du siger jo lidt på det track, du finder mig selv og sådan noget. Hvad er det, du har fundet ud af? Nå, men det også, altså, det jeg også siger med det, at du ved, altså sådan Holger generelt i den sammenhæng, han er ligesom...
Han symboliserer den her, du ved, nu går vi lidt dybt med ting, men han symboliserer ligesom den her med, at det måske i nogen sammenhæng og i nogen omgangskreds ikke okay at gå på en sjælerejse. Forstår du, hvad jeg mener? Så Holger i den her sammenhæng er ligesom en omkring dig, der du har det fint nok, slap af, hvorfor skal du finde dig selv? Forstår du, hvad jeg mener? Altså, du ved, hvad mener du? Du har det godt, du rapper, du har penge. Hygge dig, ja. Ja, forstår du, hvad jeg mener? Slap af, lad ting gå over det, men... Ja. Men altså, men at finde sig selv, det jeg tror det handler mere om at ligesom være tilfreds, end det gør at rent faktisk finde noget. Forstår du mig? Det handler om at finde tilfredsheden i en simpel hverdag, fordi hvis du ikke kan hygge dig, men altså sådan at du ved, altså hvis du ikke er glad, når du ikke har nogen sky, så hvis du først er glad, når du ikke har nogen, altså sådan, hvis du først finder lykken i ikke at have nogen sky, så bare sådan finder den naturlige lykke i dig selv, ikke også, så kommer du til at være lykkelig resten af dit liv, om du ikke har sky, fordi hvis du først er lykkelig, når du er på bunden, jamen, så er du lykkelig lige meget hvad. Så jeg tror, det her med at finde sig selv, det handler bare om at finde den der indre ro til ligesom at kunne give sig selv en chance til at være glad, uanset omstændighederne, fordi mennesker generelt har det med at tilpasse sig. Du får en fed bil, du får en lejlighed, du er glad i 2 måneder, og så bliver det bare en del af hverdagen. Ja, forstår du, hvad jeg mener? Så bliver det bare en del af same det shit. Same shit. Så hvis du bor i en etværelses ude i huset med totalt klamt toilet og sådan noget der, og du er glad der, jamen så skal du nok også være glad. Altså sådan, du, så er du glad hele tiden. Men det, jeg tror, det er de ord, du leder efter, det er at finde de rigtige værdier. Præcis. Eller ikke rigtige, fordi det kommer an på, hvem man er. Men ja, gode værdier. Ja, altså. i forhold til, hvem man er. Præcis. Du ved, gode værdier. Også bare i forhold til sådan der, du ved, sådan der, meget kliché også, men sådan noget med, altså lykken findes ikke i at købe ting og sådan noget der. Du ved, du gør det virkelig. Du er selvfølgelig, jeg er ung og vil gerne have lidt dyrt tøj, og en disco og et kasket og det ene og det andet og sådan noget der. Men jeg har været nede, hvor jeg har købt dyre ting, hvor det ikke har gjort en skid. Forstår du, mener? Hvor det virkelig, virkelig, bogstaveligt talt overhovedet ikke har hjulpet mig. Du køber et dyrt sæt, du putter det på Insta, og dagen efter, du har ikke lyst til at tage det på igen. Du ved sådan der, du vil købe dyre ting, og jeg har sådan en lille... Sådan en lille periode, hvor jeg shoppede meget og sådan noget, sådan noget Louis, det ene eller andet. Bro, jeg kiggede på sådan en trøje, hvor sådan din fucking klam trøje, altså forstår du, ulækre trøje, man begyndte, du, jeg begyndte at sådan bygge lidt had til sådan noget designer, fordi det var sådan der, fuck nu af med dig, forstår du, du ved, jeg gider ikke engang kigge på det, forstår du, mener du, det er sådan der, du ved, det. Du har brugt de penge meget anderledes. Jamen det, og ikke bare det, men du ved sådan der, Jeg misunder folk, der kan finde glæde i sådan noget. Fordi det er nemt, bror, mand. Yeah. Det er nemt, altså, du ved, det er nemt, bror, hvis din glæde virkelig ligger i at købe dyre ting, ikke også, så har du det godt, bror, mand. Fordi det, altså, altså, jeg forstår godt, hvad du siger. Forstår mig, altså, hvis din, så har du ikke så mange bekymringer. Hvis din ægte glæde, ikke også, den ligger i at købe dyre ting, så skal du bare få rigtig mange penge og købe rigtig mange dyre ting, så har du det godt. Men hvad nu, hvis det ikke er så simpelt? Forstår du, mener? Hvad nu, hvis du skal ud og jagte noget meget større end bare købe dyre ting, og du ikke ved, hvad det er? I det mindste folk, der bliver glade sådan, men selvfølgelig så kan du markedsføre så lidt, du ryster på hovedet, for det er en falsk glæde, uanset hvad. Forstår du, mener? Men altså, du ved, der er nogle mennesker, der... Ærligt, bro, jeg kender folk, der sådan, også er ældre end mig, og sådan, der... Altså, bro, så længe de har noget Louis i klædeskabet, så længe de har en fed bil, de har det godt, forstår du, hvad jeg mener? Altså sådan ægte godt, sådan der. Og jeg misunder også nogle mennesker, fordi jeg ikke direkte misunder dem, men et simpelt liv er måske også nogle gange et meget godt liv. Altså du ved sådan, altså du ved, fordi at det er også, du er meget simpelt i sig selv, at bare kunne købe dyre ting og bare være glad med det. Men de plejer at sige jo, Arlid, sådan der, at ligesom rapperne misunder basketspillerne, og basketspillerne misunder rapperne. Og det sjove er, jeg kan fortælle dig, ligesom når mig og Flam for eksempel er taget rundt omkring i Europa og interviewet fodboldspillere, så kommer vi jo ned til dem. De har skejsen. Men mange af dem kan man se sådan lidt, du ved, det kan godt være, de har rigtig mange penge, men de kan ikke rigtig bruge dem, fordi du ved, de kan ikke bare tage ud lørdag, og hvis de har lyst at rejse til et land. Eller de har sådan, de har en arbejdsgiver, og de har ligesom den her struktur. Men så igen, de er stadig fucking glade, fordi når du får struktur i dit liv, og du ved, lige meget hvordan du vender og drejer det, kan jeg ikke gøre sådan her. Nej. Men når du rapper, bror, mand, så kan du gøre præcis,
hvad du har lyst til, hvornår du har lyst til det, og alt det her. Og det er jo derfor, at NBA-spillerne har noget af misundet rapperne, fordi de har den her frihed. Ja. Og rapperne kigger på NBA-spillerne og tænker, jo, det er et sundt liv, det er sport, det er struktur, det er kone, det er villa, det er, du ved, det er helt styr på det. Du ved, ikke? Det er den der ting, som jeg tror, du snakker meget 100%. Om. 100%, ja, klart. Det er rigtigt. Men hvad har du egentlig selv fundet ud af? Altså, hvad er, du siger det der med at finde dig selv. Hvad er det for nogle værdier, der er begyndt at fylde med os dig? Er det sådan noget små ting som den lille niece, du ved, som man måske ikke fik så meget tid til? Små fødselsdag med familien, venners eksamen, som du engang var bedøvende med, fordi du bare var, du ved, som du lige pludselig tænker, jo, det er sygt alligevel, han har bestået. Altså, hvad er det for nogle? Jamen, det er bare sådan noget, jeg tror også bare, de kom i takt med at blive lidt ældre. Altså, bare sådan noget som... Bare sådan noget småt som at sidde med min familie i stuen. Og altså, lytte. Altså forstår du, hvad jeg mener? Nej, men bro, altså ægte sådan, du ved, jeg har fundet meget ud af det nu også i sådan der coronatiden og alt det her, du ved, ramadan måned og meget der familie noget, du ved, i takt med at stoppe med at bruge, så det ene og det andet og sådan der. Altså bro, min farmor er mennesker af kød og blod, der har jokes til mig, og som der snakker, og som der, altså forstår du, mener, at se en sjov film, griner det ene og det andet og sådan noget. Bro, jeg plejer at gå ind ad døren, ind på mit værelse. Også når der var aftensmad. Lad være at snakke til mig, forstår du, mener, fordi du ved, jeg var der, du ved, jeg havde bare ikke, du ved, jeg var i en sindstilstand, hvor jeg ikke havde lyst til at snakke med familie, forstår du, mener, du ved, jeg var i en sindstilstand, hvor jeg ikke gad at have noget med familie at gøre, fordi jeg fik det dårligt med mig selv, og jeg fik det dårligt med mange ting, men nu hvor man ikke klar i hovedet, sober og sådan noget, så er det sådan der, bare små ting, som er sådan der, og også bare sådan noget, hvor du, jeg ved ikke, det er sygt at sige, men bare sådan noget, som at sidde ned og se en film, altså prøv man, jeg var så der gang i den hurtigt, at hvis jeg sad og så en film, prøv man, ikke også, jeg blev pludselig helt bøms, bror mand, fordi der skete ikke noget, forstår du? Jeg var vant til larm op, du ved, min hjerne, den kørte 100.000 km i timen, forstår du, hvad jeg mener? Så bare det her med at være tilpas i sit eget skin, bro, at være sådan der, at være rolig, bare sådan noget, du ved, som du også selv ved, sådan der, altså, bror, pakkedrengen generelt, bror mand, de er ikke vant til at være alene, bror mand. Nej, men bror mand, altså, når man kigger på det sådan der rent, du ved, det der, du ved, jeg ser det selv med venner, og det ene og det andet, altså sådan enten der, du er det samme venner, eller familie bro, man, er der, du, nej, hvornår er du alene? Nej, men bror mand, det er helt, helt, helt ekstremt, bror mand, sådan der, du ved, jeg har selv siddet og sådan kigget og tænkt over det, altså, du ved, danske fyre, du ved, de er meget sådan, du ved, de bor alene, og de er alene, og du ved, de er meget sådan der, bror, pakkedrengen kan ikke være alene, bror mand. Ring, kom lige forbi, bror mand. Bror mand, nej, men det er konstant jo, altså, for, altså, du ved, altså, man går jo ud, uden at lave noget. Yeah. Forstår du? Kommer du ud, du ved, ja. Så de kører en tur. Og, jamen, bror mand, altså, hvorfor? Bare sådan. Der er ikke noget, hvorfor, du ved, og det er ofte sådan der, du ved, hvis man, du ved, også bare det med, du ved, med sådan der psykisk tilstand og sådan noget, du ved, det er bare meget tabuemne i forhold til sådan nogle steder, men måden folk, de sådan der maskerer det på, det ved at ikke være alene, forstår du, hvad jeg mener? Det ved ikke at være alene, forstår du, hvad jeg mener? Du ved, jeg har folk, du ved, hvis, altså, du ved, man er hele tiden sammen med mindst 5-10 stykker. Mm. Forstår du, mener, man sidder altid i en bil, der er proppet. Man har altid folk omkring sig, som der joker, og som der er det ene, og som der er det andet. Og det er også det, der gør, at man ligesom kan kapere den her hverdag. For det er en hård hverdag, bro. Det er en hård hverdag, når du har, du ved, når man har, du ved, fordi folk, de undervurderer, du ved, den der, hele den der pakker-movie med at tage ud og være inde, du ved, det er en stressende hverdag. Det, du, altså, forstår du, mener, det er en rigtig stressende hverdag. Der er hele tiden far, der er stoffer, der er det ene og det andet, og folk, de, du ved, kører på hinanden og sådan og sådan. Du ved, det er ikke en, du ved, det er selvfølgelig en rar hverdag, fordi vi gør det til vores egen rar hverdag, men det er også en stressende hverdag, og alle mennesker, altså, du ved, mennesker er mennesker, forstår du, mener, du ved, så lige meget, hvor hård og gangster og det ene og det andet, man er, bro, der er så folk, som der går rundt med psykiske lidelser, men som der ikke, altså, shake it off, forstår du, mener, fordi det er det, man... Det er derfor, de bliver ved med at have det. Jamen, det er det, der er med det, fordi der er ikke noget, der hedder svag i hovedet, når du pakker, bro. Hvis vi går hjem til vores forældre og siger psykisk sygdom, så har jeg sagt til min mor eller far, de kigger på mig, især Balkan. Yeah. Bro, psykisk sygdom, det er det værste, du kan være, bro. Jamen, det er bedre, du har et eller andet. Og det findes ikke, og det findes heller ikke. Det er en ting, at glem det er et tabu. Fuck tabu, bro. Ja, det findes ikke. Nej, det. Enten er du normal, eller så er du ægte psykisk syg. Ja, præcis. Du, altså, ja, der er ikke noget, du er mellemgulv. Albaner, de har altid ondt i deres mellemgulv her på mig. Ja. Og de har et ord for det. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Det er deres bekymringer. Altså, nej. Altså, de har et ord for det, som om der er et organ her. Ja, okay. Og så siger de altid, nej, jeg har ondt i min der. Ja.
Og der er ikke noget deroppe, bror mand. Der er ikke et organ, nej, nej, det, bror mand. Det der. Altså forstår du, det er bare sådan noget stressrelateret, helt det der, man siger, nej, nej, men du, det, bror, jeg har ikke hørt det nogen andre steder i verden, ja, bror. Albaner har altid, ja, min mor, nej, jeg har ondt i, jeg skal bare... Det der. Hvor er det, du har jeg ondt? Jeg tror godt, vi har det faktisk også på serbisk, tror jeg. Det er sådan der, jeg ved godt, hvad det er. Altså, jeg kan ikke huske ord. Nej, det er det, men... Men det er stress, bror. Det er fordi, du ikke har lært at trække vejret. Præcis, og det er ikke... Og det er fordi, at man kan ikke sige det om, altså man kan ikke skyde skylden på noget andet, så ja, vi opfinder bare lidt ord at gå ind til. Nej, men folk, altså, det er for sygt, bro. Altså, så der, du kan jo ikke, altså, som jeg sagde til dig, du kan ikke gå hjem og sige det. Nej, men det. Folk siger, fucking gå til lægen, finde ud af, hvad der er galt. Jamen, fysiske det. Symptomer, ikke noget psykisk. Gå og finde ud af, hvorfor det der. Og det er et kæmpe, kæmpe problem, hvad hedder det, i... Bare generelt i anden generations udlændinge, bare udlændinge især, altså også i udlandet, men også især i Danmark og sådan, for vi lever alligevel et sted i Danmark, hvor at sådan noget som psykisk sygdom og alt det her og lykkepiller er det hæftigt brugt i Danmark, virkelig meget. Ja. En af de lande per indbygger, der bruger mest alle de her ting. Og det der med at gå til psykolog, jeg kan huske, da jeg gik i folkeskole, når man hørte hende der, Camilla skulle til psykolog, pff, fucking, du ved, man var idiot jo. Man var top dog, man var sådan, at man grinte af folk, jamen, der skulle til psykolog, og så ender du i sidste ende med selv at være ham, sådan, der skal sidde og gå til psykolog. Og så har du opbygget den der, det der, så du ikke engang gider til psykolog. Ja, ja, præcis. Nej, det der, du vil fjerne det. Altså fordi, det kommer ikke om lige så snart du går ind, bror, mand, så er du ham, der skal til psykolog. Jamen, det er jo det, altså, det er jo det, det er jo det folk, de ikke frygter. Altså, det er jo det folk, de frygter. Men vi skal også gøre op med det. Præcis, selvfølgelig. Jeg gik i rigtig mange år med fucking stress og angst og sådan noget shit. Jeg ved ikke, hvad der var. Jeg tænkte, hvad sker der? Og så på et tidspunkt, så sagde jeg, jo okay. Jeg har aldrig nogensinde givet at fortælle offentligt omkring. Så på et tidspunkt, så gjorde jeg det bare. Ja. Og så kunne jeg mærke, åh, det var behageligt følelse. Og jeg kan se mere og mere og mere, også bare de ting, vi følger med i. Sådan noget, for eksempel Breakfast Club med Charlamagne Tha God. Ja, ja, han er han meget, meget det der. Det der meget, mental ja, health, mental 100%. Health, mental health, mental health. Og det var også det samme, for eksempel USA med sorte. Sådan, ja, ja. Jeg kan forestille mig, at det var samme princip. Ja, ja. Forstår du, men er samme koncept med det der. Det er også derfor Charlamagne, som du selv siger, han er meget det der. Ja. Mental health, fordi det er fucking vigtigt, bror man. Og især, og jeg tror også, at det er meget mere... Altså, jeg tror, det er meget mere vigtigt i den tidsalder, vi lever i, end hvad det nogensinde har været, bror mand. Fordi du åbner Instagram, bror, der er så meget lort, du bliver fodret, og din hjerne kan ikke følge med. Og så mange der expectations til, hvordan dit liv det skal være, forstår du, hvad jeg mener? Og du ved også det, du ved sådan der... Og følger hele tiden med i, hvad alle andre laver, jamen, og du sidder derhjemme og tænker, hvorfor laver jeg ikke det der? Men og, det, du ikke ved, det er ikke realiteten. Og det, man heller ikke ved, det er, at... Du tænker, ej, vil jeg, men alle tænker om alle. Om det samme. Og forstår du, mener, der er ikke nogen, der tænker om dig, bro. Alt du, bro, jeg har folk, der har skrevet til mig, når jeg er på ferie. Sorry, jeg unfollower dig lige. Jeg kan ikke se på, at du er på ferie. Og så siger jeg, der er noget galt med dig. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, men det er præcis. Jamen, det er også det. Altså, sådan, det skulle du tjekke, det der. Ja. Fordi du skal være glad på andres vej. Ja, men du skal det. Ikke... Få det der ondt i hjertet, og jeg vil gerne være der, så jeg skal ikke se det. Ja, jamen det ved jeg altså, præcis, det også det der med, at alle andre tænker om hinanden, du ved, det er også det der med, når man tager hjem, og man skal sove, man ikke kan sove, man tænker, du ved, man tænker på en eller anden situation om sig selv, du ved, man tænker, ah, det er fucking flot, han tænker sikkert sådan der om mig eller et eller andet, men det du ikke ved, det er, at den person sidder og ikke tænker på dig, han tænker på noget, som han selv døjer med i forhold til en anden, der har, som han har gjort noget flot overfor, og sådan fortsætter det bare. Så er der ikke nogen grund til, at alle tænker om, du ved, fordi der er ikke nogen, der tænker på dig, bro. Forstår du, hvad jeg mener? Fordi alle tænker på de fejl, de selv begår. Forstår du, hvad jeg mener? Så der er ikke nogen grund til, at den er stress. Forstår du, hvad jeg mener? Nå, bror, man, prøv at høre. Det her, det var et rigtig langt stykke, og det var rigtig godt, og sådan, du ved, og wow. Ja, ja. Det er sygt movie, fordi det er så sygt at sidde i et rum, hvor at alt, hvad du siger, det er jo det, jeg bare sidder og snakker med Flam om. Ja, og nu kender vi jo alle sammen hinanden på kryds og tværs. Ja, ja, ja. Min partner Flam til folk, der ikke ved det, jeg laver sat af med fodboldprogram og sådan noget. Skud, Flam. Legenden, han skal nok høre det her. Ja. Ved, det er jo bare sjovt, for det er jo de samtaler, vi hele tiden har. Ja, ja, har. 100. Og nogle gange fanger vi os selv i at bare sidde og sige det samme hele tiden. Ja, ja. Hver gang vi mødes, den samme historie, vi fortæller. Nogle gange skal vi også huske at nyde, at vi faktisk har det godt. Ja, ja. I stedet for at være de der balkanbekymrede jamen, mennesker, det, som det bare hele tiden snakker om, åh, hvad der er for dårligt, og hvad der... Det er sådan noget, vi har det i vores kæler. Ja, ja, det er rigtigt, ægte. Nogle gange så er jeg sådan, det skal ikke blive etnicitetsagtigt, men nogle gange så er jeg så, når jeg møder nogle af mine danske venner, så er jeg sådan, de har ikke lige så mange bekymringer. Nej. Det er sådan lidt mere...
De er bare sådan lidt, ja, hey, du har livet er bare godt, og sådan, ja, bro, kom, giv mig den her positive energi, og sådan noget, du ved, ja, sikke. Som sagt, men det skal heller ikke lyde som om, at vi, du, bare fordi du er sådan, så er du sådan, og sådan, men du er bare for skat over en kamp for hyggens skyld. Ja. Du har taget et nummer med. Ja. Hvad er det for et nummer? Det er, det er et Joshua-nummer, ham som vi talte om tidligere. Så man udtaler det Joshua? Ja. Ikke Joshua? Nej, Joshua. Okay. Joshua, det kan faktisk godt være. Ja, det er fordi, det lyder mere som Joshua. Ja, nej, det kan være, nej. Joshua, det kan godt være lidt dansk, Joshua. Ja. Okay. Jeg er faktisk ikke 100. Okay. Selvom det faktisk er flot, undskyld. Nej, men det Joshua. Er, hvad det er, jo. Ja, ja. Nej, men det er, fordi jeg kender manden i lang tid. Ja, ja, men det, med sådan du der. Kalder ham hans rigtige navn, sikkert. Ja, ja, men han hedder Joshua, bror, mand. Nå, men så er det godt, hvad det er. Det var mig, der prøver at lave en amerikansk movie. Ja, ja, nå, men ja, Joshua. Ja. For evigt hedder nummer. Ja. Fucking brandvarm, bror. Han er bare dyb, bror, mand. Forstår du, jeg har også lavet musik med ham og sådan der. Han er også en del af det der af Paidman Records, som jeg talte om tidligere med Mick og Pay og Omar og sådan noget der. Og bro, man, han er bare dyb. Han producerer, han spiller guitar, og han ligger bare sådan nogle, bro, sådan noget helt, altså sådan der. Han lægger et univers, en vibe, altså, er det ikke det, hans ting, ja, det, og det er bare lige mig, forstår du mig? Det er sådan lige, du ved, sådan noget, du ved, det er lige sådan noget artigt musik. Det er sådan noget, han ved også godt, kæmpe fan, forstår du mig, at jeg er det og sådan noget der. Så. Jeg har hørt noget af hans, men jeg har ikke hørt det her nummer. Jamen, så jeg glæder mig til at spille til folk. Det er Joshua med nummeret For Evigt, og det er en artist, som Artit også selv har arbejdet med at lave tracks med. Det skal lige høre det engang. Du sælger store vægger ud. Mm. Og det er der, hvor det går op for mig, at Artit er ikke... For mig findes der C-artister, B-artister og A-artister i dansk musik. Mm. Og du har ligget på den der B. Mm. Og der går det op for mig, at du det der... A kommer B. Ja. Du er ikke, ikke A, fordi du er ikke det der number one Spotify. Ja, ja. Men du er stadig det der... Og det er ikke noget med, hvor god musik er. Nej, det er bare 100, det der, hvor meget stream, og hvor meget skies, og alt det, du ved, det der. Ja. Og så tænker jeg sådan, okay, store vægge udsolgt. Altså, der er folk, der er store artister, der ikke engang kan sælge lille vægge. Ja. Og så gør du det igen eller et eller andet, er det ikke sådan? Jo, du lægger en ny dato ind til store vægge. Ja. Og der, det er der, hvor jeg bare tænker, jeg ved ikke, hvem det er, der har sagt det der til dig. Først og fremmest, hvem har sagt, du skal lave store vægge? Du ved, og så sidder jeg og tænker, den sælger ud. Der går det, og den dag, jeg kan huske, jeg snakker med Flam om, det er den dag, der går op for mig sådan lidt, jo, Artit er ikke Artit, altså han er ikke det der mere. Nej, det. Jo, bro, Artit er det der. Ja, han blev der, ja. Fordi, ved du, hvor meget det kræver at sælge store vægge ud? Ja, det er helt op, altså. Altså, der har været igennem tiden at være artister, der har rigtig mange streams, whatever. Altså, de kan ikke. Nej. Og hvad er det, du føler, der skal, altså... I den periode, turde du overhovedet sige, nu kører vi på store vægger, kunne du godt mærke, at jeg har den, eller? Nej, bro, er du syg, bro. Hvis jeg ikke har haft det booking-selskab, som jeg har nu, så har jeg, altså, hvis det var op til mig at vælge venues og at vælge shows og sådan noget der, det havde slet ikke set sådan der ud. Ja. Så jeg bare lader spille en hurtig lille vægger til, og lader spørge over, altså sådan der, bro, jeg har aldrig i mit liv troet, at det ville ske. Det var også der, at jeg selv var sådan der, okay, sygt nok, forstår du, mener du, jeg selv var sådan der, du ved, som du også selv siger, du ved, det var der, jeg begyndte at sådan, altså, det var der, jeg begyndte at føle mig selv lidt mere, forstår du, mener du, det var der, jeg begyndte at være sådan der, okay, du fucking har den, bro, forstår du, det, der er ikke så meget pis, der er ikke nogen, du kan sige noget, du ved, udsolgt fucking store vægge, og sådan der, og også bare, da vi begyndte med turen, før der kom corona, vi nåede lige at spille 3 koncerter, jo, vi nåede at spille Aalborg, Sønderborg og Birkerød, og der var der jo udsolgt Aalborg og tæt på udsolgt de 2 andre steder. Det kan godt være, at det er særlig store venues, som sådan noget kapacitet på 500, tror jeg. Mm. Men sådan som det så ud, og vi havde jo sådan noget 12 koncerter rundt omkring i landet, i sådan nogle byer, jeg havde hørt om. Sådan som det gik for billetsalget, der var det jo sådan der udsolgt til næsten udsolgt alle steder. Forstår du? Og der var jeg sådan der, øv. Artits musik, som ikke er mainstream, som sælger i Holstebro. Ja, så forstår du, bro. Hvordan? Bro, bro, jeg var har du ikke selv tænkt over, hvordan? Jamen, bro, men jeg tror, det er noget med det her, altså med den her naturlige udvikling, musikken har haft, som der har givet folk plads til at blive decideret fans af mit musik, ikke bare fan af singlen, men du ved, altså, der er folk, der
bedre kan lide min... Du er meget mere relaterbar, altså de helt inde det der, hvor jeg har lyst til at støtte ham. Jamen præcis, ja. og det er også sådan, at jeg kan bare se det i forhold til streams også, at der er meget af mit gamle musik, der stadig streamer fucking meget, bro, okay, man. Forstår du, mener? Du ved, altså det er meget sådan der, jeg tror også bare, at det er noget gammelt sådan, du ved, selve lyden er måske sådan der, du ved, meget tidsløs på en eller anden måde, forstår du, mener? Du ved, og jeg kan bare se det også, du ved, igen med det her streams, jeg blev overrasket, da jeg kiggede her til sidst, altså, der er mange gamle sange, der stadig ligger og streamer godt, bro, forstår du, mener? Du ved, og hver form at give guld, og den er så fucking gammel, bro, mand, forstår du, men den bliver bare stadig ved med at stream, og sådan som det ser ud nu, bro, så går alle sangene fucking guld, på noget tidspunkt, de bliver bare ved med at stream, forstår du, og jeg tror bare, det er det, der har gjort, du ved, det her med at være tro til sig selv og til sin lyd, forstår du, men du ved, selvfølgelig kommer, som vi også talte om tidligere, selvfølgelig kommer emnerne til at ændre sig, men du ved, og selvfølgelig kommer man også til at udvikle sig musikalsk, men man er stadig, du ved, man er stadig sig selv på en eller anden måde, forstår du, mener, og jeg tror bare, så længe man holder lidt fast i den der sig selvhed, hvis man kan sige sådan, så tror jeg bare, at du bygger nogle loyale fans, bro, som der virkelig, du ved, som der virkelig føler din lyd og din musik, og når det er så naturligt og så organisk, et reach. Og sådan. Men du har også arbejdet hårdt, altså du har givet projekter ud, så har du lavet EP'er, så har du lavet albums. Der er ikke særlig mange rapper, der laver albums på den måde. Det er sådan lidt, du ved, folk er meget single-fixere og sådan noget der. Fordi der... alle er jo meget sådan, hvad er egentlig nu movie'en nu? Så dengang var det movie'en at lave album, og så bare det der, husk at lave EP, fordi den, og nu er det ikke EP, men nu er det, du ved, det der. Sådan. Ja. Jeg tror også, at det gør sådan, at folk ligesom kan få en eller anden større relation til dig, fordi du giver dem et koncept. Altså sådan, det vil jeg gerne købe ind i det her. Præcis. Også fordi, at jeg... Vi lavede jo et helt band, forstår du, mener, med trommeslager og DJ og en på keys og sådan der, og du ved, jeg tror bare, at sådan der Lille Vegas-show og også min release-koncert, den gjorde bare, at folk ligesom kom, og så var de sådan der, okay, det er dit fucking show, forstår du, mener, du ved. Og så taler fucking... de, snakker de. Det er ligesom PLB er det bedste eksempel, bro. Altså, han bliver ikke spillet i radioen og alt det der bullshit, men du ved, altså, mand, hver gang han trykker på knappen til billetsal, til pumpehus og whatever, det boomer bare. Men det er det jo, forstår du, mener. Og det er også klart, du ved, det er også noget, som jeg selv kan, hvis jeg selv tager til en koncert, forstår du, mener, og den er tromme, den bare, jeg kan mærke den i sjælen, og ham der her, jeg kan se, han virkelig, du ved, hvad man nu ser, jeg kan se, han virkelig giver liv, så jeg har lyst til at komme tilbage, forstår du, mener? Du ved, men sådan, der mangler også, det har det altid været i den her nye generation, ligesom, at rapper går op i deres live shows. Mm-hmm. Bro, det er meget sådan noget, giv mig en mikrofon USB, og så, du ved, altså. Og så er det jo, men det er det, og det er sådan der. Har det været meget vigtigt for dig, ligesom at sige, jo, du ved, det skal ligesom, det er meget vigtigt, det her live noget. Ja, men det, altså, det der også er med det, der er sådan, i og med, at jeg var i en fase i mit liv, hvor jeg var den her vildknæk, der lavede mig sygt, så det sådan der, jeg havde bare et godt hold omkring mig, og det vil jeg for evigt være taknemmelig for, men jeg havde sådan der, du ved, jeg havde et hold omkring mig, som det ligesom tog nogle beslutninger, som jeg ligesom bare skulle godkende, og så hvis de ligesom bare overbeviser mig om, at det er det her, der er det rigtige at gøre, forstår du, mener, og jeg er så sådan, okay, fint nok, lad os gøre det, fordi når mit bookingselskab, de kom med den her turplan i sin tid, forstår du, mener, for et år siden, jeg var sådan, bro, hvad fuck skal jeg lave i Holstebro, forstår du, mener, du ved, jeg var sådan der, du ved, og var endda, du ved, jeg var begyndt at blive lidt sådan der, også på grund af, du ved, det punkt, der var i livet, så var jeg sådan der, du ved, de prøver at trampe på mig, sådan, altså, vi havde sådan en syg tegn, altså, du ved, kan du følge mig? Du ved, folk har styr på det. Folk har styr på deres arbejde. Det er deres arbejde, bro. Det er det, de lever for. Forstår du, mener du, at det er det, de sådan der, du ved. Så på den måde, så, altså... Det var svært at give slip, men så da du så, de fik ret, så tænkte jeg, okay, fuck, jamen, det er mindre stress, bare gør det. Jamen, det er det, du ved. Og jeg tror bare, det her med organisk rækkevidde, organisk opbygning, være lojal til en selv og sådan der. Økologisk arti-artigt. Fuldt økologisk, vegansk arti-artigt, totalt hjemmekroget shit, hvor du nærmest. Altså, ærligt, du ved, ærligt, altså jeg tror, det er det, der har gjort det også på det her med værkerne, forstår du, mener du ved? Ja. Fordi når du har et værk, bro, så er det også, så bliver koncerten også bedre, fordi du kan ligesom, du ved, det er ikke bare
og en fed sang, næste nej, nej. Og en fed sang, nej, og en fed sang, og en fed sang, så tager vi den op, og så tager vi den ned, og så tager vi den op igen, og helt ned, og så helt op igen. Mm. Og, men når du kun laver singles, har du, så brager det bare ja, ja. Hele vejen igennem. Så kan du lige så godt bare til byen, og så skrue helt op på så musikken. Så kan du bare være Jason Derulo, ah? Var, som bare streamer, men han kunne ikke sælge 10 billetter, hvis du skulle være, selvom han er det der navn, alle kender. Jamen, det er det jo, du ved, og det er sådan der, du ved... Fucking Jason Derulo. Det er sygt faktisk. Det, jamen, det er bare... Hvad er det for en historie, jeg har ikke hørt? Nej, men det er bare sådan, det er bare et perfekt eksempel på, at du kan være... have de største hits, du ved, og folk men, kender dit navn og alt og sådan noget. Jamen, kan han ikke sælge ud, eller? Bro, jeg tror ikke, Jason Derulo kan sælge. Det føler, kender du det? Det føler jeg bare ikke, han kan. Forstår du? Han er sådan en, han er sådan en industry plant, du ved, ja, sådan, du ved. 100%. Bro, sådan, når man tænker på, hvor stor han er, hvor mange streams, så burde han sælge Royal Arena ud hele tiden, du ja, ved. Ja, 100%. Altså, det er Jason Derulo, bro. Hvad så mener? Altså sådan der, men ja... Ja, det er en syg movie for sig selv. Men ja, Jason Derulo-syndrom kalder vi det for nu. Ja, 100%. Ja, er det rigtigt, det bliver sådan den medicinske betegnelse for ja, det? Ja, for det der, du er boomen, men du ja, er ikke boomen. Ja, men du sælger ikke, ja. Jason Derulo-syndrom. Ja. Og der er også et andet syndrom, det der Party Next Door-syndrom. Det der, hvor du kun er god til at lave musik i studiet, du pivlænd i live. Ja, men ja, jeg har sådan at sige. Ja, for du har kun lyst til at være i et studie, for du er sikkert akavet i socialt og sådan noget, hvor du... Ja, det er en anden movie. Det er en helt anden snak. Prøv at ærligt. Du har lige lavet den der sang Stensikker. Mm. Sindssyg video, sindssyg sang. Jeg delte den alle steder. Jeg kommer også til at dele den på min Facebook, bro. Du ved, hvad var sådan der? Jo, folk skal bare se det her. Du ved, så er der bare... så er der en linje, der selvfølgelig sætter sig i mig, hvor jeg bare er glad. Fordi du ved... Jeg går lige når rapper i Danmark kommer med nogle personlige bars... som ikke er overfløjske, hvor man kan høre dig et eller andet. Oh, fordi jeg er jo ikke så meget i musikbranchen, som jeg var engang. Mm. Og, du ved, og generelt er jeg ikke en type, som er sådan en seriehavetype. Mm. Du ved, jeg passer meget af mig selv og sådan noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad der foregår derude. Ja, ja. Men samtidig, så på en eller anden måde, du ved, vil man gerne vide, hvad der sker. Det er altid fedt at få. Hvad sker der egentlig i den her rapbranche? Så siger du sådan her, label vil ikke have Vildag skulle udgives. Nu er det gået guld, ej hvor pudsigt. Ja. Hvad sker der for den linje? Ja, men det var... Er det virkelig, at der sidder nogen og siger, jo, det der, det skal bare, det er bare tørt og kedeligt, og det skal ikke ud? Ja, men altså, Vildag, det var jo et meget, altså sådan der, skal man ikke sidde og pege fingre og sådan noget, men fra et label-perspektiv, så når man hører en ny artist, der signerer, og kommer med et album som Vildag, forstår du, hvad du mener, så tror jeg ikke, at det er en wow-effekt, man får hos labels. Forstår du, mener du? Så tror jeg, de for labels, for det vigtigste er, at de skal bare have streams, ja, bro. Ja, det er klart, jo. Det er en forretning. 100%, du ved. Og det er også, du ved, sådan... Det er ikke en forretning, hvor de... Sorry, jeg drikker vand i, men det er ikke sådan en forretning altid, hvor de er tålmodige. Nej, men det forstår du, mener du? Så der kom med det album, vi underskrev heldigvis en kontrakt, der sagde, at... jeg kunne udgive hvad vel, forstår du, mener du? Okay. Altså, du ved, de kan godt selvfølgelig komme med forslag, men hvis jeg har lyst til at udgive det, så bliver det det. Ja. Så da det album kom op, så var det ikke særlig sagt omkring det. De var sådan, og det var lige før, jeg skulle spille Roskilde Festival og sådan noget der. Okay. Så de var sådan der, vi synes ikke, det er en særlig god idé, det skal ud og sådan noget. Så var jeg sådan der, ja okay, men det skal ud, forstår du? Og så kom det ud, og nu er det gået guld. Meget og så skal der. Den lige lægges ind i en street single, som ikke rigtig er på album. Nej, og bare lige... naturligvis. Selvfølgelig skal den det. Det er jo en rapper-ting, jo. Nej, men bror, jeg elsker sådan noget. Jamen, jeg synes, det mangler, bro. Altså sådan der, når du... Bro, jeg føler din glæde i den der linje, ja, når du siger level ikke. Fordi, bro, jeg er også meget sådan der stor fan af musik og kunst, og du ved, at det kunstneriske musik. At jeg brækker mig jo altid, når jeg bare kan mærke, at ting er bare på sådan noget... vi skal bare, du ved, streame, og vi skal bare det, og vi skal bare det, hvor man bare kan mærke det forseret fra hjertet. Præcis. Og det er sådan, det er sorry, man. Og det er også de fleste mennesker, der følger mit shit, de har det også sådan. Ja, præcis. Så jeg vil bare lige høre lidt, du ved, om den der linje, men den siger jo sig selv, jo. Ja. Det er jo bare lige en lille, prøv at rolig, jeg har styr på det. Jamen, og det var også det, der var en meget fed følelse for mig, at den gik guld, fordi så var det sådan agtigt ligesom et kvalitetsstempel på min dømmekraft, på mit dagmusik. For så mener du ved, at det ligesom, du ved, sådan. Du ved, så også giver også andre muligheder for ligesom, så får jeg også mere plads, du ved, som hvis du betaler din gæld hele tiden i en kiosk, så får du mere kredit, forstår du? Nu har jeg mere kredit, kan du følge mig, bro? Du er på klodser, for jeg kan ikke mere. Folk, der betaler deres klods, de kan klods mere, bro, man. Sådan er det, forstår du? Nu har jeg betalt min klods. Ja, wow. Ah, shit. Nu når vi taler om det her med musik, organisk musik og du ved, musik, der bliver lavet for
du ved, for ikke, du ved, altså, det bliver lavet på sådan en ægte måde og sådan noget shit. Så er det sjovt, for du har arbejdet meget med en artist, der hedder Jamie Camara, som også er en, vi fælles kender og som har kendt i mange år. Hvad hedder det? Han har jo lige udgivet et album. Ja. Hvad hedder det? Altså, det er sygt. Altså, det er sygt, fordi at sådan der, jeg brugte ikke så meget Instagram i den periode, albumet kom ud. Jeg prøver at lave sådan en lidt, du ved, downgrade på det, ja, og sådan noget, ikke? Det. Jeg tror, hvis jeg ikke havde rappet, havde slettet min Instagram på, mand. Ja, jeg kan godt føle dig, jeg har virkelig godt følt dig. Det irriterer mig, bro. Prøv at mit arbejde består meget af at promovere ting det, og sådan det, noget, det gør mit også, jo, for så er det sådan, men jeg... Men jeg vidste faktisk ikke, at albumet var kommet ud. Nej, og jeg er jo meget up-to-date med, hvad der sker med musik. Ja, det er Jamie Camara, albumet hedder Badekom Nære. Sorry, hvis jeg støder nogen, men det er det, det hedder. nej, men det er bare i den her tid, du ved, bro. Så du, på, altså, ja, men det er det, albumet hedder. Ja, så, og han har bare lavet et nummer, der hedder I går. Jeg så tracklisten. Og så jeg Uso var på. Og så begynder jeg at lytte til det her nummer. Eller jeg begynder at lytte til albumet, hedder det. Og så når jeg til det her nummer. Og så er jeg sådan, jeg ved, at det er det her nummer, Uso er med på. Ja. Fordi jeg kunne høre beatet. Ja, og fordi jeg tænker, hvis man er klog, så er det af alle numrene, så er det det her nummer, Uso er med på. 100%. Og hvad sker der, Uso er med på det? Ja. Til min store ærgelse. Ja. Rapper han ikke dobbelt til for flow. Ja. Hvilket er nederen, fordi at beatet lyder som et gammelt Uso-beat. Ja, 100. Man har smidt Uso på, for at han skal komme og levere det. Og jeg sidder som fan og tænker, nu er det Uso. Og så tænker jeg, men jo mere og mere jeg har hørt nummer, så begynder jeg at kunne lide verset lidt mere og mere og mere. Ja, mere. Ja. Men jeg sidder stadig med følelsen af, at jeg elskede jo, prøv at høre, noget af det rap, jeg lyttede, altså dobbelt tempo Uso, altså det var, vil du med mig, videre, vi ses, bro, classic nummer, altså. Ja. Det er noget af det sygeste danske musik, der er lavet, altså sådan der, han, altså, fucking dygtig rapper og sådan noget. Men, det skal heller ikke lyde, du ved, det der, grund til at jeg tager det her nummer med, det var fordi, at jeg ville spille noget nyt dansk rap musik. Og så er det også fordi, at det er et af de bedste beats, jeg har hørt i år, eller whatever, i lang tid af dansk. Altså det her nummer, der hedder I går, featuring Uso. Og så kan vi også lige snakke lidt om det med, at du arbejder meget med sådan nogle musikere, som mange andre ikke kender. Og sådan noget. Der er også en anden en. Men skal vi lige spille det en gang? Ja. Altså bare hør det her beat. Hvis du har forstand på musik, så bare lyt, tag det sammen. Altså bro... Det der beat, det synes jeg, han producerer jo selv. Ja, James er en legende, bro, man. Altså ægte fucking legende i spillet, bro, man. Hvis bare flere folk vidste, bro. Altså, for kongen af folk, de ved engang, sådan der, en kæmpe inspiration, den man har været fra mig. Så du, det sådan der, bro. Musikalsk og det ja, bro, det hele, bro, sådan der. Du er også med på albumet, hvad hedder det, i en sang Tempo. Ja. Altså, jeg vil ønske, eller det ved jeg ikke, om jeg ønske, måske min dame, hvis jeg skulle til at sige, at jeg vil ønske stripklubkulturen i Danmark var bedre. Fordi, men det ved jeg ikke, om jeg vil ønske. Men den sang, det er bare en dansk stripklub-sang, ja. Ikke? Hvad hedder det? Tempo, den skal jeg også gå ind og høre. Men sygt, det er artigt, men du arbejder jo meget sådan, du ved, med nogle artister nogle gange, som er lidt ukendte for den almindelige danske lytter jo. Ja. Der har du for eksempel, som sagt, Jamie Camara og Josva. Ja. og så er der også en, der hedder Christo. Ja. Endnu en god fælles endnu en legende, bro. altså, og han bliver også nævnt nogle gange. Ja. Bliver lige lavet en C lige pludselig her. Ja, det er også noget, der er on the low. Ja. Du har et track, der hedder Check med ham. Ja. Det lyder sådan her, hvis folk ikke har hørt det. Der bliver også fyret nogle kraftige bars på den side af. Folk, de muser stiller, men du, de snakker kun højt, når de er på den der, ikke? Ja. Ej. Er du... der går jo... sådan et rygte om, allerede helt tilbage i, bror man, 2011, bror man. Altså, med at, hvis Christo gad og gjorde det, så ville han være Danmarks bedste rapper. Ja, men bro, han er Danmarks bedste rapper. Så er det sådan noget, der vi er ude i? Ja, bro, det er, altså bro, C er en fucking legende, bror man. Hvis han ville, bro, og det, helt tilbage i 2011, der er stadig sad sådan Nickelodeon derhjemme, bror man, forstår du? Og så helt op til nu, bror man. Altså...
kæmpe inspiration fra mig. Prøv at tænk på folk derude, der bare ikke ved det her. Altså, de ved, altså, det er det, altså, de ved ikke... De ser bare, at der er en, der hedder Chris Brown, ja, i Arlis album. Nå, det er fedt nok, altså, men hvis de bare vidste, hvad der lå af, altså, bro, også bare nogle af de gamle ting. Ja, bro, altså, så meget ved studio, både med Jamie og C, bro. Altså, det er helt absurd, bro, man. Altså, bro, det er en tid sådan der... Vi var fucking meget i studio, bro, man, og over halvdelen af gangen, ikke også? Mm. Der kom ikke engang tracks ud af det, men der kom små skitser. De der skitser på, man, de lever bare i folks biler. Altså, præcis, går rent. De lever i folks biler, og de lever et legendarisk liv i folks biler, bro. Det er legende shit, bro. Det, ja. Legende shit. Wow, altså, men han er også... altså, han er fucking dyb. Jeg vil ønske bare til folk derude, som du ved, så det ikke skal lyde som et eller andet, men ærligt, jeg håber også, hvis han selv hører det her interview, at han snart lige tager sig sammen og laver et album eller et eller andet, hvor så folk lige kan forstå, hvad movien er. Altså forstå movien, fordi det er en dyb movie. Han har også bare sådan nogle bars, det der med, du ved, altså, indover med hovedstød. Altså, jo, han har det der, vi ses. Det, altså, vi ses ting. Forstår du? Totalt, vi ses ting. Og det mangler dig. Det gør der nemlig. Og du ved, så er det godt, du er der også. Forstår du, det er vigtigt, at vi har bars og lyrics og wordplay og alt det der i dansk rap, fordi bror, man, det er ikke så godt, hvis det ikke er der. Nej, det. Wow. Noget, jeg kommer i tanke om, hvad hedder det, når jeg sidder her og snakker, ikke? Det er rigtig underligt, det her. Du skal ikke tage det forkert. Nej, okay. Jeg tror, at alle de rapper, jeg har sådan co-signet meget, og sagt sådan der, jo, lyt til ham her, og det der. Så har du været en af dem, jeg har mest mødt folk, der siger, fjern lige ham, den er fucking tør. Han er fucking kedelig, det er fucking kedeligt. Ja. Sjov er, at de samme mennesker sidder og bomber din musik fuldt ud nu. Mm. Er det noget, du selv har oplevet? Mm. Fordi normalt, hvor man, når du viser noget musik til nogen, så enten har de sådan et, jeg er ligeglad, eller er de sådan, åh, det er fedt. Med dig var det meget sådan, du ved, folk kunne finde på at skrive til mig, hvor promoverer du det der skrald? Ja. Så sådan, bro, jeg har god musiksmag, bro. Yeah. Forstår du, hvad jeg mener? Bare vent og se. Jeg tror ikke, du forstår det. Enten er du ikke in touch med dine egne følelser, siden du ikke gider lytte til rap, der har lyrik, og whatever, alt det der sådan. Altså, du ved, det er sygt. Ja. Jeg tror, du er en af dem, der har gået fra at være den mest... Ikke hated. Nej, men... Fordi folk hater ikke på dine personer. Det er bare sådan, folk har været sådan lidt, jeg synes, det er dårlig musik. Ja, præcis. Og de er gået fra, og bare var sådan der, jeg tror, det er dem, der køber billetter nu til koncerterne. Ja, de gemmer sig bag os. Men ja, det der bag os væk, det der lov, som om du måtte ikke er der, ikke? Ja, de filmer fra færdig Snapchat og sådan noget, hvor du får det slet ikke. Hvad siger du til det egentlig? Altså sådan, kan du ikke genkende til det? Altså sådan, nu er du selvfølgelig, folk siger jo ikke ting til ens ansigt. Nej, det er klart. Men man kan stadig mærke, altså du kan stadig mærke sådan en form for... Jeg tror bare, det har noget at gøre med, at folk de var for opslugt af det her single race. Mm. At de ligesom tænkte, hvem fanden tror ham, der han er? At han kan komme og lave sådan noget, og tror, han klarer den. Forstår du, hvad jeg mener? Okay, altså, jeg tror også, det har været sådan noget med... jeg tror også, det har været sådan noget, fordi... Altså, sådan som jeg har oplevet det, så er det mest perker, der sådan der, bro, man. Ja. Forstår du? Ja. Altså, det er det, bro. Altså, du er sådan der, du er det... Det er mest sådan der, forstår du, folk, der er færdig ham der, fucking har det, jeg har den trunk om, eller, altså, du ved, det er mest sådan noget der, og det er bare noget, og det er bare noget at gøre med, at Parker, de simpelthen ikke fordyber sig så meget i musik, som danskere gør. Altså, ja, nogen gør i hvert fald. Altså, du ved, det er sådan der real talk, bro, du ved, og det er ikke fordi, at du ved sådan der, men det har bare noget at gøre med, at min personlige udvikling, den har været sådan der, at jeg gerne ville have, at du ved, at jeg ligesom bare lavede det musik, som jeg ville i starten, som der så, at det musik så førte hen til noget musik, som der ligesom er sådan universelt elsket, hvis man kan sige sådan. Altså, det er sådan, som der er elsket i alle ender af spektrummet, kan man sige. Men hvor at i starten var det meget sådan begrænset, altså man skulle være en slags type for at kunne lide det slags musik. Forstår du, mener? Fordi at du ved, altså vild dag var jo, altså du ved, jeg forstår godt, hvorfor der ikke var så mange pakker, der ikke kunne lide mit musik i starten. Mm. Fordi Vilde Dag, det var ikke særlig, du ved... Shabab, Shakala-agtig. Det var det ikke, jo. Forstår du, mener du? Det er ikke, folk vil jo helst lytte til det, de kan relatere til. Ja, du ved, og det er ikke, fordi jeg bebrejder nogen, fordi folk skal selvfølgelig altid være ærlige. Jeg har altid haft min egen Shababs også. Mm. Altså min egen fucking tætte venner fra Sandkasten. Forstår du, mener? Jeg var sådan, jeg tager dig lige sammen, bro, man. Forstår du? Godt rap, lav lige en ordentlig musik. Forstår du, hvad jeg mener?
Og jeg er sådan der, lad mig lige være, forstår du, mener? Lad mig nu bare lave mit musik, bare vente og se, forstår du? Fordi jeg har altid haft sådan, du ved, det kan godt være, jeg går på, men jeg har altid vidst, at du ved, det er fælder noget sted hen, og jeg kommer ikke til at være sådan her for evigt, så det er ikke fordi, jeg bebrejder folk som sådan. Altså, jeg forstår godt, at man kommer fra et sted, hvor man ikke kan lide en slags type musik. Og sådan er det bare. Og folk er bare hurtigt også til at være det der lidt personligt. Fjernlig ham der. Ja. Ikke musikken, men fjernlig ham der. Ja, men du ved... Men folk er også bare sjov, bro, fordi et eller andet sted, ikke? Det er samme mennesker, der... Nogle er ikke alle sammen, nej. Der er stadig nogen, der... Altså, der... sådan er det. Man kan ikke lide alt. Nej, det er... Men det er bare sjovt, at når man tænker på, hvor mange artister i dansk rap, jeg alligevel har arbejdet med, eller promoveret med, eller lyttet til deres musik, eller introduceret folks musik til andre folk. Mm. Det syge er, jeg er så glad for. Jeg er så fucking glad for, at den slags musik kan sælge store vægger, kan sælge det der, kan sælge det der. Fordi ved du, hvad det siger? Det siger, at folk, de har fordybet sig lidt mere, folk har fået lidt mere følelser, folk har gået lidt mere ind i den der movie, så jo sådan der... Lad os lige være ægte mennesker, du ved. Ja, er vi bare... Altså, fordyb dig lige nogle ting. Præcis, altså og det er også bare sådan der, altså sådan som jeg ser det, forstår du, mener, så er det sådan der, jeg forstår godt, at Vild Dag og EP'en og sådan der, der er mange sange, som sådan der, rent pakkesmæssigt, du ved, det er sådan, du ved, shopmæssigt, ikke var særligt, du ved, sådan der, du ved, ikke var så nemt at sluge. Ja. Men sådan som jeg ser det, der, at hvis jeg har styr på det der fordybelse til sådan noget, og så altså også begynder at lave bangers, jamen, så har jeg jo hele lortet. Mm. Kan du følge mig? Du ved, så, og, du ved, og, det er ikke for, og det er ikke fordi, at... Men for mig, der banger også noget, der skal komme naturligt. Forstår du, mener? Hvis jeg begynder at prøve at forsere en sharp banger-sang nu, så kommer der bare til at lyde skrald. Forstår du, mener? Så kommer der bare til at lyde kremt og sådan der. Men jeg føler, at i min musikalske udvikling, så er jeg blevet bedre til det, bro. Jeg er blevet bedre til at lave sådan... Altså, du ved, C-scener og airbag og sådan nogle ting. Dem ville jeg aldrig kunne have lavet dengang i vilddageperioden. Forstår du, mener? Fordi jeg var ikke der rent sådan der musikmæssigt. Men jeg føler bare, at hvis jeg... Du ved, jeg føler, at hvis... Sorry, det er bare... Nej, det er fint, jeg må ikke tænke over det. Jeg fik sådan noget... 2 sekunder. Nej. Sådan der. Okay, det var... Jeg fik sådan noget mad. Det var det der... Nej, det var ikke det der. Det var ikke en mellemgulv, der gjorde han, du. Jeg fik bare nogle sure opstående mad. Men ja, for det der... sådan som jeg ser det i hvert fald, det er, at... Jeg har, altså jeg synes, jeg har meget god styr på den her fordybelsesting, og i forhold til det der med, at folk skal komme til shows og fordybe sig i teksterne, og den dybe arti-arti, og det der Vilde Dage segment og sådan noget der. Og jeg føler, at jo mere jeg udvikler mig musikalsk, jo bedre bliver jeg til at lave den der banger-lyd, men som der bare lyder godt. Men den banger-lyd, du har lavet, bro, men du har også ramt den perfekt. Jamen, det. Fordi man kan høre, det stadig din slags præcis, banger, og præcis. Jeg kan faktisk rigtig godt lide de der bangers. Jamen, der. Altså godt og skadet, og du ved, nogle gange kan man ikke huske, du ved, hvad det hedder. Ja, 100%. Og det er også det der med det, fordi jeg har altid sagt sådan der, at jeg har altid jogging sagt... Jogging set, airbag, alt det der, du ved. Det, og jo længere jeg kommer i min musikalske udvikling, jo mere laver jeg fede bangers, men som der stadig lyder som mig selv. Fordi, du ved, og det er det, som jeg altid gerne har ville ramme. Så forstår godt, at folk har været meget afvisende over for det i starten. Selv mine egne venner har været afvisende, og især det der... Du ved, og det er sjovt, fordi jeg laver altså ikke musik til mit eget miljø. Nej. Altså, det er jo sjovt, når jeg er til en koncert, bro, så er jeg jo ikke omringet af mennesker, som jeg er omringet af på daglig basis. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg er omringet af et rigtig hyggeligt crowd, bro. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg er omringet af gymnasieeleverne, der bare, vi elsker dig, du sådan, der er ikke nogen chakaler, bro. Nej. Der er ikke nogen pakker, bro, man. Forstår du, hvad jeg mener? Der er ikke nogen, altså, du ved, der har det fint nok med det. Ikke fordi det er noget, bro, men jeg elsker mine fans fra fucking hjertet af. Men det er bare sygt, ikke, når man tænker på, at dem, du hænger ud med, drengene fra, hvor du vokser op og sådan noget. Ja, bro, det er slet ikke... Det passer bare ikke ind, bro, men det har igen noget at gøre med, at jeg ligesom, det her med, som vi talte om tidligere, med at jeg, for det første, jeg tror til mig selv, forstår du mig, at jeg ikke lader som om, at jeg er noget, som jeg ikke er, bare fordi, at jeg har venner af anden etnisk herkomst, så behøver jeg ikke at lave perkis musik, bro, for det er ikke det, jeg føler for, det er ikke det, jeg føler for at lave, forstår du mig, men så samtidig også kan der godt savne... Ja, der kommer nogle små lyrics her der på det nye album, hvor du lige siger, at du var... Det er præcis... Lad mig glemme movie! Nej, men du ved, jeg kan også gå hen og savne det der med... Du ved, det der med, at du ved, at folk snakker korrekt, den er sindssyg, den der sang og brager dem. Der er ikke nogen, der brager voicemail i deres biler, når de kører rundt, bro. Nej, jeg forstår godt, hvad du siger, men alligevel, jeg tror, nogle af de der nye bangers, dem brager folk on the low, bro. Meget vigtige ting, du ved, hvordan den er.
Det er det der, du, oh, the low shit, oh fuck, jeg kom til at se Arif køre, jeg kom til at høre en sang, jo, han skal ikke vide, at jeg hører hans musik. Det er, du ruller vinduet ned, de skifter den. Eller det der damen hører, der skulle slukke det der musik og sådan noget, du ved, den der, ja, ja, 100. Oh, den er klassiker. Ej, men jo, hvor du har, jeg, hvor du har, det der med personlige bangers, ja, det er godt liv, det skal lyde 100%. Som Arif. Det gør det også, bror, mand. Jeg sidder nogle gange og tænker, forstår din familie din rap? Nej. Det gør de ikke. Og hvad tænker du, hvis de en dag begynder at forstå, hvad der bliver rappet om og sagt? Hvordan tør du egentlig det? Nej, men det er sjovt, fordi jeg har været ude på det, jeg siger, så står for det ene eller andet. Sådan noget. Altså, jeg ved, sådan, jeg har en søster, jeg har en mor, jeg har en far, selvfølgelig, min far er ikke dum, han er ikke idiot, jo. Men i og med nu, hvor jeg er blevet lidt ældre, så begynder jeg at tage mig lidt mere sammen, så kommer over til mig en dag, så var han sådan der, jeg kan se, at du begynder at falde lidt ned. Det er godt, du kom igennem det hele. Det er perfekt, jeg kan se, at du er blevet voksen. Nu hvor du klarer det her, du klarer det hele. Og jeg tror, det var hans måde at sige-agtigt på sådan der, jeg ved, men det er godt, at du ligesom forstår det. Jeg kan mærke på dig, at du er blevet mere voksen. Hmm. Jeg kan mærke på dig, at du har taget dig sammen. Hmm. Så vi behøver ikke at snakke om det. Forstår du? Og så er han sikkert også glad, for, når du kommer lidt pludselig skyse med det her og sådan noget. Ja, ved, selvfølgelig. Så glemmer de det, når de ser skysen, ikke? Så er det alt det glemt, bror. Så er det bare, og rapper på favor, bare blive med. Ja, fucking ja, balkan-mentalitet. Nej, jeg forstår godt, hvad du mener. Det var faktisk rigtig dybt sagt, det der. Jeg ville komme til at fucking lidt op med det der, men... nej, ikke tænke over det, men du ved, det var meget sådan der, fordi at han har jo godt set, hvordan jeg var fedt. Sådan, det er en kom på gik og helt rav. Forstår du, mener? Så kan han godt se, at med alderen, så er jeg begyndt at falde mere ned og sådan noget der. Mm. Og jeg tror bare, at det var hans måde at sige til mig på sådan der. Jeg ved, at du har været ude i en movie. Men jeg kan se, at den movie, den er slut nu. Og jeg er glad for, at den er men slut nu. Men har du nogensinde prøvet det der, hvor de har lyttet? Eller siger, hvorfor siger du det der? Eller, eller har du prøvet, når du laver lyrics, læg den lidt snigeren, så de ikke forstår det? Eller jamen, du? Altså, du ved, sådan som jeg lægger mine lyrics, det er sådan der. Hvis du ved, så ved du. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså, jeg siger for eksempel i følelsen, så siger jeg, hælder piller noget med møl, jeg er helt torden, jeg er helt søvs. Altså, det er ikke alt, der vil forstå nej, det. Nej. Forstår du? Men det er også bare, hvor jeg har siddet og tænkt over det, fordi alle andre rapper tør ikke at sige sådan nogle der ting. Fordi de nemlig tænker på, det er meget tabu sådan noget med stoffer og ting, og alt det her, vi har talt om i dag med psykisk og alt det. Det er alt det tabu meget i det udlandske miljø, 100%. Hvis man skal sige det sådan. Og derfor så kommer der lige pludselig en rapper med udlandsk baggrund, der snakker om, jo, jeg har det der, jeg har lagt det der, whatever. Og for mig, der og folk sidder og tænker, jo, what the fuck? Og for mig, der var det meget i starten, der var det bare sådan, at jeg gav bare ikke en fuck. Jeg var så der. Jeg var så opsat på at være så meget mig selv som muligt, da jeg ligesom stod igennem det. Ikke fordi jeg gav en fuck, selvfølgelig. Jeg var meget der, der var gang med nervøs, noget. Men det har betalt sig nu i den form, at jeg ligesom kan, at jeg kan snakke så frit om sådan nogle ting. Og det er ligesom, dejligt. Og det er dejligt også på den måde, at jeg sådan kan, at jeg kan forklare mennesker, unge mennesker også, hvordan og hvorledes den her verden, den hænger sammen. Forstår du, mener du? Så det har vendt sig. Og hvordan vender den sammen? Nej, men seriøst, fordi det er rigtig interessant. Du har været sober i 2 måneder snart, og det er fra alt, bro. Det er smøger, det er booze, det er den ene, den anden. Ja, ja. Hvordan har du det, og hvorfor lige pludselig? Bro, det hele, det blev bare, altså, det var fucking sjovt i starten, det hele. Forstår du, mener? Ung rapper, penge på lommen, fester, stoffer, damer, alt muligt. Forstår du, mener? Men der kommer et punkt, hvor alt bliver for meget, forstår du, mener? Og der kommer et punkt, hvor du vokser fra det, og der kommer et punkt, hvor det ikke er spændende mere. Der kommer et punkt, hvor du, som vi også talte om tidligere, hvor, fordi at du ved, alle føler sig overvindelige. Alle føler sig ligesom, når du er ung. For så er du, alle føler, at det kan godt være, alle andre, de bliver hængende, men jeg bliver ikke. Det er sådan, alle har det, og alle begyndte med fest. Der er ikke nogen heroin junkie, der bare begyndte med at tage heroin. Der er ikke nogen, du ved, og det kom bare med alderen, at jeg ligesom forstod, at det ikke var, altså du ved, det blev bare for meget det hele, forstår du, mener, og det blev sådan der, og det er ikke engang fordi, at du ved, det er ikke engang fordi, at jeg er i et punkt i mit liv, hvor jeg sådan skal holde mig langt væk fra det, nej. Du ved, jeg har bare ikke lyst mere, forstår du, mener. Det kommer sikkert også lidt tilbage, bare i en anden form, jamen, du ved. Præcis, du ved, og det er bare sådan, du ved. Et andet tempo. Præcis, du ved, og det er ikke fordi, at jeg står og tæller dage for, hvor mange gange at give mig selv mønter for hvor lang tid jeg har været sober og sådan noget. Det er slet ikke derude, vi er. Der kom bare en dag, hvor jeg ikke havde lyst mere. Det
det var ikke sjovt mere, det var ikke fedt mere, jeg har ikke trængt til det, og så derfor så gjorde det ikke mere. Og det var bare, du ved, og så er det igen med det, som vi snakker om før, du ved, det har vendt sig til noget godt for mig, fordi så folk sådan, jamen, hvordan kan du gøre det, og hvordan kan du sige det, og har du ikke nogen skam og det ene og det andet, du ved, jeg har hørt folk sige sådan der, men for mig, der er det bare meget godt, altså jeg kan jo, jeg kan jo på nogen grund hjælpe unge mennesker nu, for så er det, jeg, det ja, ja. Jeg kan snakke om mange ting, som der er mange, der ikke turde snakke om, og så kan jeg ligesom blive endnu mere relaterbar for, yeah. for unge indvandrerdrenge i Danmark, som jeg ved, kører rundt i biler og sur gas, bro. Fordi jeg har set det med min egen øjne. Hvad gør du, siger du? Nej, sur gas, ikke? Ja, ja, gas. Det var det, altså, vi talte om, det ja. Med gaspatroner. Folk ja, ja. Tror, det er harmløst og sådan noget. Hallo, bro, gas. Fortæl mig lige det, du hallo. Sagde imellem nummeret, det der, hvor du sagde sådan der, folk lige pludselig 4 år efter. Bro, men gas, det er noget af det værste, du overhovedet kan tage. Forstår du, ja. Mener? Og det er ærligt, alle, der lytter og mærker mine ord. Gas, det er sådan der... Det virker så harmløst i starten, fordi du tager det, det er ikke dit blod, du bliver normal efter 20 sekunder. Men det der er med det der, at du bliver psykisk afhængig af det der pis. Forstår du, hvad jeg mener? Så snart du ser nogen suge gas, så vil du selv have det. Mm. Og jeg har været hæftig i det der også. Forstår du, hvad jeg mener? Der er ikke noget, vi fester som tosser. Forstår du, hvad jeg mener? Vi var helt derop og ramme med legenderne og det ene der andet, og folk, vi følte os så sart. Der er ikke nogen, der kan feste lige så hårdt som os og det ene der andet. Men så begyndte folk at blive lamme i benene på, mand. Så begyndte folk at få betændelse i rygmarven. Så begyndte folk at... Sikkert nervebalancesystemet fucked. De kunne ikke mærke deres fingre på, mand. Forstår du? De, altså, du ved, det ikke... Du sagde også noget, men der var nogle historier om, at det er sådan ligesom først 3-4 år efter, lige pludselig... Folk, de har suget hæftigt gas i 4 år, altså sådan, siden jeg begyndte at rappe, der begyndte det at blive populært at suge gas. Selvfølgelig har folk også gjort det i små mængder førhen, men jeg kan bare i parkermiljøet meget og sådan noget der, og folk, de kørte rundt i bil, suge gas og sådan noget der, og i de her 4 år, bro... Så har der ikke været et eneste tilfælde af nogen som helst, som man har ikke hørt noget om nogen, som der er blevet larm eller noget som helst. Så lige pludselig nu, bro, så hører du fucking historie hver dag. Forstår du? Altså, om du folk, der ikke har gjort det i lang tid, men så er det kommet med bivirkninger, ja, ligesom, ikke? Præcis. Fordi du ved, så har de så suget hæftigt i mange år, og så det der hæftige sugning, som de har lavet i de her årvis, det kommer... Bare altså, lige pludselig bang, siger du bare. Det kommer lige pludselig bang, og det er derfor, man hører så mange historier om det nu, fordi at... Det er ikke fordi, at dem, der gør det nu, de har suget rigtig meget i en måned. Mm. Men det er bare de seneste 4 år, der har de gjort det hæftigt. Så kommer det tilbage. Og så kommer det nu. Slap. Forstår du? Det er derfor, man hører om rigtig mange tilfælde nu, at folk er en eller andet. Han har ondt der, han har ondt der. Har du selv kunne mærke? Ja, jeg har selv kunne mærke det, bro. Altså, du ved sådan, det har... jeg har suget hæftigt, men jeg har heldigvis holdt den sådan der... Lige under, du ved, det der, du ved. Jeg har altid haft mine små pauser og sådan noget der, men... Jeg har kunnet mærke det. Jeg har kunnet mærke det i kroppen. Jeg kan mærke det. Jeg har kunnet mærke det, at det spænder og det ene og det andet og sådan noget der. Og også fordi, at folk de surte også meget, fordi det virkede så harmløst. Det virkede bare som noget, du tog. Ja. Og så gik det væk efter 20 sekunder, men det var hyggeligt, når du folk gjorde det. Folk er ikke educated på det, jo. Det er det, jo. Forstår du, mener? Og det virker også meget harmløst på overfladen. Forstår du, mener? Fordi du tapper lige en ballon. Helium, whatever, du tager lige en ballon hurtigt, du får det lidt wavy, og så er det det. Ja. Du ved, det er ikke som at ryge en joint, du skal i 8 timer. Forstår du, mener? Nej, det er sjovt, fordi folk lægger de der forskellige ting i forskellige kategorier. Jamen, men bro, alle sammen det der. Forstår du, hvad jeg mener? Det, og især det der gasen også, fordi at det er det her med, at det virker så harmløst, der gjorde, at folk har taget det fucking meget. Ja, forstår du, mener? Præcis. Og det er det her med... Fucking folk sælger det ned i kiosker, jeg ved ikke hvad. Nej, men du ved, og det er også det her med, at folk kan suge fucking meget, og så bare vente en halv time, og så køre bil hjem. Ja, også det, men også, bro, jeg har set folk, der aldrig rører noget, der rører det der. Jamen, præcis. Hvor jeg sidder og tænker, jo, bro, jeg ved dig, du vil aldrig nogensinde... Jeg tror ikke, du vil drikke. Nej, det er det. Og lige pludselig, så sidder du bare fire balloner, hvor jeg siger til folk, sådan, no, like, jo, fjern det der. Ja, bro, I forstår det ikke? Nej, altså. Bro, altså, jeg tror ikke, du forstår. Altså, der er folk, der tager hæftigt drukker og andre ting, som der ikke rører det der. Som der ikke rører det? Altså, som der ikke rører gas. Nå, fordi de er blevet på den der educator, sådan der, altså, jo, det der det er det værste. Nej, men bro, jeg lover dig for, men ikke også, bro, lad mig sige en ting, hvis du tager eller andet. Hvis du tager, så er det slet ikke for at sige, at du skal ikke tage noget. Forstår du, mener man? Bare lige for at sige, hvor slemt det der er. Bro, man, du kan fucking suge shufi i 10 år, bro, man. Nej, men det kan du, bro, man. Hvis du vil, bro, man. Du kan suge shufi i 10 år, og så kan du stoppe. Og så kan du have det helt greit, bro, man. Der er ikke noget galt med dig. Nej, men det kan. Det er lidt psykisk og lidt at være. Ja, men hvis du suger gas i 10 år, bro, man, du dør, bro, man. Du er færdig. Du dør, bro. På 5. år, du er færdig, bro, man. Du kan ikke mere.
Forstår du? Bare for at sætte det i perspektiv. Ja, jeg forstår. Det er jo, altså, det er jo grund nok til, at man slet ikke skal rette dig på. Man glemte dig fucking gas. Altså, det er fucking vigtigt, du siger det, fordi jeg har virkelig set et stigende problem i sådan nogle der ting. Ja, det er der også. Og der er ikke så mange, der taler om det. Nej, det er sådan det er sådan en rigtig skummel ting. Fuldstændig. Jeg lærte det på den hårde måde, jo. Forstår du, hvad jeg mener? Mm. Og det er også bare, fordi man kan ikke mærke nogen af de der ting, når man er i gang med alle de der ting. Mm. Fordi du larmede, bro. Ja. Du bedøver dig selv med alt muligt, ja. Og så tænker du, slap af, jeg kan ikke mærke noget, der er ikke noget galt med mig. Men det er først, når du... Skummel shit. Det er først, når du stopper med det, bror man, ikke også? At så kommer din krop lige tilbage, og så kan du mærke det, bror man. Men jeg er fucking glad for, at du ved, at du siger det, og jeg er også rigtig glad for, at du ved, at lige nu har du bare fået den der, jo, jeg skal bare chill, jeg skal lige ned i tempo. Ja, 100%. Fordi at alt det skal gøres med måde, og ja... det kan da godt være, at det har været sjovt, men du ved, bro, der er aldrig nogen af de der ting, som i sidste ende, du ved, det gavner ikke en, bro. På nogen måde. Vi skal bare ud og spille bold, bro. Var det ikke det, vi sagde, altså, eller fiske, eller sådan noget? Jeg sværger, bro. Men jamen, det er det, bro. Du ved, og det er ikke fordi, jeg bliver den her, at jeg har tænkt mig at blive den her munk. Nej, nej. Der aldrig nogensinde kommer til at, du kommer sikkert til at gøre et eller andet igen, men du ved, men man skal bare men aldrig nogensinde igen på samme måde, bro, man. Forstår du, mener? Fordi nu man blevet... Du ved, nu man er et voksen, ansvarligt menneske, og man står til ansvar for en hel masse ting, og man har en karriere, man har en konto, man har en... Altså, du ved, man har ting, som man skal passe på, så, altså, du ved, så det bliver aldrig på den der vilde psykose-måde. Fuck det hele, jeg skal bare hygge mig mod. Nej, der er ikke noget, der hedder fuck det hele. Man kan ikke sige fuck det hele, men lige meget, hvordan man vender og drejer den, der er ikke noget, der hedder fuck det hele. Det er rigtigt. Fordi, hvad er du uden det hele, bror man? Det er faktisk rigtigt. Forstår du? Du kan ikke bare sige, fordi at det er også sådan der, folk de ender i den her sovs, at den der, fuck det hele, vi skal bare hygge os i dag. Ja. Hvorfor fuck det hele? Hvorfor ikke, vi skal bare hygge os i dag? Men det der også, det man glemmer nogle gange, det er, at du sagde det rigtig godt tidligere i interviewet. Prøv at tænke på alle de momenter, hvis vi bare tager alkohol for eksempel, ikke? Prøv at tænke på alle de momenter, hvor du faktisk har haft det rigtig fedt, men du kan ikke huske det, fordi du har kommet til at drikke for meget. Det er ikke det var, man. Hvor fedt er det egentlig så, at være så pisse stiv, at du ikke kan huske et fedt moment? Jamen, det er det, der er med det. Forstår du, hvad jeg mener med det? Jamen, 100%. Det er fint nok, lige drikke lidt, whatever, gør, hvad du vil, du ved, sådan noget. Men i sidste ende, sådan, du ved, det er jo sygt jo, jamen, at, du ved, det, at det er det, man gør. Altså, du ved... Momenter, du vil huske bare at drikke. Jeg kan godt forstå, at man vil til byen og hygge og drikke til en fest. Også sådan noget. Det er ikke, fordi man behøver at huske alle fester, og du har det griner, og du har det godt og sådan noget der. Men man skal bare gøre ting med måde, bro. Ja. Så, du mener, fordi så du... Det er bare til alle de unge derude. Bare fyr den af hygge, og så når man bare husker... Og don't do drugs. Nej, men ærligt, don't do drugs, du ved. Og man skal bare huske, at det har sin pris, bro. Altså, du, det kan godt være, at man føler sig uovervindelig i momentet, og det gør ikke mig lige meget hvad, bror man, ikke også? That shit, altså, det kommer til at catch up, bror man. Så kommer det er du også til, det, du siger, så jo, kommer er, du til, er opturen virkelig nedturen der. Så kommer du til at have ondt, så kommer du til at have det dårligt, så kommer du til, altså, der er ikke noget, der hedder, nu gør jeg det her, og så har jeg det fucking fedt, og så er der ikke noget. Man skal betale sin fucking pris, så hvis du er villig til at betale en pris, go ahead, forstår du, hvad jeg mener? Men du skal bare vide, hvad det er, man skal vide, hvad det er, man går med til. Jeg siger ikke, at man, du ved, jo, hold jer væk, men selvfølgelig kommer folk til at gøre det, om man siger, hold jer væk, eller ej. Men så skal man i det mindste sige sådan der, så skal du vide, hvad det er, du underskriver på. Du skal vide præcis, hvad det er, du går med til, fordi lige pludselig så byder det dig i røven, forstår du, hvad jeg mener? Og så ved du ikke, så tænker du, hvorfor, men... Arit, du har lige lavet en FCK-sang. Jeg har jo vidst det i lidt tid. Yeah. Folk, du ved, de kommer til at sige nogle ting og sådan noget. Yeah. Og især til mig. Jeg hørte den første skitse. Okay. Var sådan der. Først og fremmest synes jeg, det var fucking genial idé at tage dig. I stedet for at tage sådan noget mainstream musik. Og så tænkte jeg, fuck, en svær opgave, du kommer til at få. Fordi det er det fodbold, det følelser, det er... Ja, det er altså ikke bare lige det fans, bror man. Hvis de ikke kan lide den, så er du bare trash. Og glem det der musikanmelder, bror man. Det er det fodboldfans, for så er du, hvad jeg mener. Det tror jeg også, du har fået fortalt. Ja. Fordi at jeg hørte den, og du... Det er sygt, fordi du slår mig ikke som den vildeste fodboldfan, men din tekst er skrevet på sådan en måde, som om du virkelig bare er det der going into, du forstår fodbold. Det er meget digt skrevet. Ja, men det var også det, de gerne ville have, og det var også derfor, at jeg sagde ja til den opgave, fordi hvis jeg havde sagt til mig at lave en sang med FCK, bare FCK, så sagde jeg, det kan jeg ikke, fordi jeg ved ikke. Ja. Men de sagde, at vi har valgt dig lige netop, fordi at den her sang, den skal ikke
Den skal bredere ud. Det skal ikke kun være fodbold. Yeah. Det skal handle om byen. Heller ikke rap kun. Og det skal handle om byen først og fremmest, og dernæst vores klub, som der, du ved, tilhører byen. Forstår du, mener? Var det ikke en fed, udfordrende opgave? Jo, og det var også fedt, fordi så var det ligesom, du ved, det var som at være sådan en, at have et arbejde og få en... En altså, forstår du, mener, at du skal gøre det her? Du skal ikke bare i studiet og lave en sang. Nej. Det skal handle om det her, nu det bliver her, du lige her. Udfordret forstår her. Forstår du? Og det var... Men det var spændende for mig, fordi at også fordi jeg synes, jeg knækkede den rimelig godt. Forstår du, mener? Så jeg var overrasket over mig selv. Jeg var sådan, okay... Du... Kan jeg skrive sådan? Altså, forstår du, mener? Præcis på den måde, sådan virkelig sådan indskarpt det til, at det skal handle om det her, det her, det her, og vi vil gerne have det her med, vi vil gerne have det her med, og kan du gøre det? Så jeg kan prøve, forstår du, mener? Men så... Jeg synes, vi gjorde det meget godt og sådan noget. Vi... Og du holder også med FCK, hvis du skulle vælge, ikke? Ja, of course, for mig. Byen så? Ja, selvfølgelig. Du er også København, ja. Det er det. Fuck. Og så er du lige signet til Def Jam? Ja, skud. Jumper lige et nyt sted hen? Ja. Hvorfor? Bare sådan nye tider, nyt label, nyt år. Det gider du ikke at gå så meget ind i. Nej. Det er bare ja. Ny business. Lad os kalde det det. Ny business. Prøv med hvid tavle, det kan jeg godt lide. Arit, og alle dem, der har lyttet med, det har fandme været en fed rejse, vi har været på i dag. Ja, det har det. Jeg føler, at på en eller anden måde, du ved, vi gennem ord, og så når du lytter til det, så er du kan du visualisere ligesom din karriere. Ja, 100. Tror jeg, når du ligesom har startet og gået igennem, og det vi har været oppe, vi har været nede. Ja. Og jeg håber også bare, at folk, især dem, der virkelig lytter meget til din musik, stadig lytter med her til sidst i afsnittet, og har kunnet lide interviewet og få nogle nye ting at vide, og blive ved med at støtte. Og blive ved med at støtte også, podcasten selvfølgelig, fordi vi bruger rigtig meget tid på at lave de her dybdegående interviews med folk. Ja. Og jeg håber også, du synes, det har været sjovt at være det har, anderledes. Det synes jeg, det har været totalt grinet. Ja. Ja, det er godt bare snak. Bare hygge. Ja. Jeg føler lidt, det, som sagt, det ikke har fået et interview. Jeg føler bare, at vi har siddet klokken 6 om morgenen til en efterfest og bare snakket om live. Totalt, man. Jeg har svært. Ej, men du kan sgu fuck dig. Det var sådan der, det er lidt lejt, du. Men det viser jo også lidt, at det er også det, jeg prøver. Ja, 100. Jeg synes, du gør det rigtig godt, bro, mand. Nej, tak. Og det er sjovt, fordi da jeg skulle til at lave research med dig, så kom jeg i tanke om mange ting, jeg havde glemt. Ja. Sådan, du ved... Fuck, hvor har vi stået på mange scener sammen og sådan noget. Bro, jamen, jeg glemmer det nogle gange, fordi du tænker, at jeg er på arbejde. Ja, jamen, det ved jeg godt. Jeg er bare på sådan en, 15 minutter her, du har 15, du har 15. Ja, vi har aldrig noget sådan rigtig ordentligere, du ved. Nej, præcis. Og det er sådan, jeg er bare stolt af dig. Du kommer også lidt af de samme områder for mig. Vi har ikke haft særlig mange rapper derudfra, du ved, som sådan, så going in, du ved. Ja. Så big up, og husk at streame, Idiot-albumet, klart et af de bedste danske albums, og husk at give full rating på podcasten, husk at give de der 5 stjerner. 5 stjerner. Og hvis dine venner aldrig har hørt podcast før, så lær dem lige, hvordan man gør. Det man gør, det er, når man er på en tur, og man skal sådan frem til et sted en halv time, tilbage til et sted en halv time, og så hører du Tupac, eller træne eller sådan noget, så deler du det lidt op, og så lytter du det sådan lidt ad gangen. Folk tror, de ser halvanden time umuligt. Jeg kan ikke engang se en film på halvanden time. Men vi har fundet ud af, at folk, hvis de ligesom konsumer det rigtigt, og bruger en 30 minutter her, der, bruger det som sådan en selvvalgt radio. Ja, tak. Prøv at tænk på i gamle dage. Der skulle du høre radio, det der trash shit, ham der snakker trash, det der trash musik. Og i gamle dage, altså nu kan du selv vælge din egen film, du vil se. Ja. Du vil vælge dit eget nummer, du vil høre. Ja. Du vil vælge din egen radio og det ting. Det er det, folk skal forstå. What a time. What a time. Så tak, Arit. Jamen tak for, at jeg måtte være med. Selvfølgelig. For mig, til alle derude. Lad være med at have det der stress i maven, som albaner har. Det er ikke så godt for miljøet. Og til allersidst, hvad spille det sidste danske nummer, jeg har med. Det er... Faktisk også en forhus. Hvad der skete? Det har jeg slet ikke tænkt over. Ham fra Syd. Ja, tak. Og det er nummeret, hvad hedder det? Det hedder Stick Talk. Ej, sindssygt nummer, bror, mand. Altså, det er bare... Det er bare sådan noget... Det er hjernet, det er skud ud, bror, mand. Ja, jeg kender ham også. Han ligner også bare en kæmpe, du ved, en farlig mand, som man ikke skal møde en mørk aften. Men det er det, jeg godt kan lide. Det virker original, og så kan jeg bare godt lide den der YG... Kan ikke være som dem. Der kommer syg musik ud fra Deko, som mange ikke kender til. Der er ikke så meget, bror, mand. Så kæmpe skud til ham fra Syd, og nummer Stick Talk, og... Bare fyr op for at skrue op. Vi ses derude alle sammen. Arti, tak for i dag. Selv tak. Come on.